God eftermiddag og rigtig hjertelig velkommen her til afslutningskonference på Faglært er Fedt. Og velkommen til både jer, der sidder her i salen, og jer, der er med virtuelt. Jeg hedder Claus Stamer. Jeg er tømrermester hos HJB Byggeforretning og formand for styregruppen Faglært er Fedt. Det har været et vigtigt og meget spændende projekt, hvor jeg synes, vi har lært og udrettet utrolig meget. Jeg er derfor glad for at se så mange, både lokale og interessenter fra hele landet, både for kommuner, virksomheder og elevrepræsentanter, og for uddannelsesinstitutionerne. Vi har et meget spændende program foran os i dag, og jeg er sikker på, at vi får nogle rigtig gode timer sammen, så jeg vil egentlig bare overlade ordet til Pelle, som er vores ordstyrer i dag. Velkommen til. Tak. Ja, også velkommen fra mig, og det er jo dejligt gensyn. Der er efterhånden mange af jer, jeg har set mange gange i løbet af de sidste par år under regiet her af Faglært er Fedt. Og det er dejligt. Det er jo også lidt, næsten lidt vemodigt, at vi nu er ved rejsens gang, men vi er også, synes jeg, grund til at være stolte af de 3 år, vi har arbejdet på det her projekt. Jeg er helt enig, jeg synes, vi har opnået nogle spændende resultater, og det er det, vi skal i dag. Det, vi skal i dag, det er, at vi skal både kigge lidt på, hvad er det egentlig, vi har lavet i projektet, og hvad kan vi sådan dokumentere, at vi har fået ud af det. Vi skal også kigge ned i nogle af de evalueringer og erfaringer, som vi også synes, vi kan trække ud af projektet. Og så skal vi have en afsluttende snak, diskussion med nogle af dem, som projektet jo faktisk handler om, nemlig de unge, deres forældre og alle de øvrige interessenter, virksomheder, uddannelsesinstitutioner, kommunen osv., som jo på en eller anden måde er dem, der skal samarbejde om at kunne løfte det her område. Så det bliver forhåbentlig en spændende dag for os alle sammen. Først kan I se, at lige om lidt, så giver jeg ordet til Christa, som er chef for Business Centeret, og derfor også projektejerrepræsentant, som vil sige et par ord omkring projektet. Så vil jeg give et kort overblik over projektets forskellige indsatser, og hvor vi kan sige sådan lidt, hvad er det egentlig, vi har arbejdet med. Så kommer der en første panel, hvor Karin, Claus og Emil vil fortælle noget om de erfaringer, vi har gjort os af projektet, de dokumenterede resultater, vi har fra projektet, både for de analyser, vi har lavet, og de mange interviews, som vi har gennemført. Så holder vi en pause. Så kommer vi til en ny paneldebat. Her kommer Lærke herop, Katrine kommer herop, Gitte, Claus, Allan og Merete i sådan en pæn rækkefølge, og hvor vi simpelthen skal diskutere, hvad gør vi herfra, og også får nogle andre perspektiver på de ting, som vi har arbejdet med i projektet. Og så håber vi, at efter en afrunding fra Claus og Christa, at I har lyst til at blive måske lidt efter klokken 17 til et glas vin, eller en øl, eller en anden forfriskning, hvor vi lige kan skåle og sige tak for denne gang. Så det var den korte intro, og så over til dig, Christa, og jeg tror, det er den her mikrofon, vi bruger til dig. Værsgo. Tusind tak, Pelle. Selv tak. Jeg er også rigtig glad for at se så mange her i dag, og dem, der er derude virtuelt. Claus Vitali, der sad cirka 15 og jo kigger med rundt omkring i resten af landet. Og grunden til, at jeg er glad for at se så mange, det er jo fordi det her er et rigtig, rigtig vigtigt emne, som vi taler om. Vores udfordring med mangel på faglært arbejdskraft, den skal vi løse, og den er ikke nem at løse. Vi har ikke rigtig nogen valg andet end at læne os ind i og finde løsningerne sammen. Hvis vi skal blive ved med at have et erhvervsliv, der fungerer, have
offentlige arbejdspladser, der fungerer osv. I sidste ende handler det jo om, at vi er nok hænder til at sikre, at vi også har en velfærd her i Danmark fremadrettet og her på Bornholm. Og en af nøglerne til at løse udfordringerne er ved at samarbejde, og det er jo noget af det, vi er rigtig gode til på Bornholm i alle mulige sammenhænge, og også når det handler om den her problematik. Og man kan sige, sådan er det på Bornholm, vi så gør det, men sådan er det jo også i resten af Danmark. Og når vi er derude og snakker med kollegaer, så kigger de og siger, at det er da utroligt så godt, I kan samarbejde. Og det tager jeg altid med mig tilbage, fordi nogle gange så tænker jeg, nej, det kunne vi godt gøre lidt bedre. Men egentlig så synes jeg, at vi gør det rigtig godt, og vi skal selvfølgelig fortsætte med at også kigge indad og sige, er der andet, vi kan så gøre bedre. Jeg synes, at Faglært er fedt har været et rigtig spændende projekt for Business Center Bornholm. Og vi er jo, hvad man kalder sådan som projektejer af det her. Der bliver jo i forvejen gjort rigtig meget på det her område, og der er mange aktører, der er i spil. Der er vejledning, der er uddannelsesinstitutioner, der er fagforeninger, der er arbejdsgiverorganisationer og alt så videre. Sådan som jeg ser det, at efterhånden som udfordringerne de er vokset, så skal vi jo også sætte mere og mere ind. Altså det bliver sværere og sværere at finde løsningerne, og de lavt hængende frugter har vi plukket. Og der har vi sådan som Business Center ønsket også at bidrage til den her problemstilling. Og det er særligt med den viden og adgang, som vi har til de bornholmske virksomheder, og de ting, som der foregår ude hos virksomhederne. Fordi vi mener, at virksomhederne spiller en kæmpe rolle, både når vi skal tale om udfordringerne, men så sandelig også, når vi skal have løst udfordringerne. Og som Pelle også sagde, så er der kommet nogle spændende ting ud af projektet, løsninger og læringer ikke mindst. Og jeg fornemmer, at projektet har været med til, at vi sætter mere fokus og mere fællesretning på at løse de her udfordringer. Og at vi også nu er i stand til sammen at tage nogle flere initiativer, fordi at man kan sige, at det her det er jo bare en lille del af meget, der skal foregå. Ja. Jeg er rigtig glad for, at Bornholms Regionskommune har valgt at videreføre to af projektets sådan hovedindsatser, nemlig lærepladsordningen og virksomhedskataloget. Det synes jeg er virkelig spændende og virkelig vigtigt, når vi laver projekter, at vi ikke kører noget op, og så stopper vi med det igen. Det er vigtigt, at vi kontinuerligt har fokus på det her. Og selvom at vi afrunder projektet i Business Center Bornholm nu, betyder det jo ikke, at vi bare siger, så farvel og tak, så er vi ude af den her problematik. Vi vil også samarbejde omkring de her problemstillinger. Jeg vil ikke sige så meget om de enkelte løsninger. Det ved jeg, at Pelle kommer mere ind på, også i paneldebatterne. Men jeg vil sige, at vi har fundet nogle gode løsninger, som jeg håber kan inspirere både os selv, men så sandelig også andre ude i landet. Fordi det er også en del af projektet. Det er også, at vi skal samle sammen og sikre, at andre kan lære af det, vi gør herover. Inden jeg giver ordet videre, så vil jeg gerne sige tak til vores bidragsydere. Uden dem kunne det her ikke lade sig gøre. Vi har Bornholms Regionskommune, som har bidraget med et større beløb til projektet. Vi har Titten-fonden, som jeg ved er med online, som også har bidraget. Og så har vi Sparekassen Bornholms Fond, som også er repræsenteret herinde i dag. Det kan vi godt sige. Tak. Uden jer, så havde det ikke været muligt. Jeg vil også sige tak til alle vores samarbejdspartnere. Vi har haft tætte samarbejdspartnere i projektet med Tænketanken DEA, Center for Regional- og Turismeforskning og Resonans Nordic. Og selvfølgelig til alle lærere, virksomheder, unge, campus, UU og mange, mange flere, som er de aktører, der har hjulpet os og støttet os hele vejen. Jeg synes, der har været et virkelig givende samarbejde, hvor alle har bidraget med jeres kompetencer, jeres viden og jeres input, og det har været virkelig værdsat. Og så vil jeg bare sige rigtig god konference. Jeg håber, I vil nyde de næste 2 timer, og der er ikke nogen, der får lov til at gå i pausen.
det sagde du ikke, Pelle, men 16.7, det er et farligt tidspunkt at holde, eller 16.10. Så der låser vi døren. Tak. Tak for det, Christa. Ja, nu er det jo, at I bare kan læne jer tilbage og nyde showet det næste stykke tid her, fordi nu kommer der lige sådan en gennemgang af, hvad er det konkret, vi har arbejdet med i projektet, og hvilke erfaringer har vi gjort os. Og når det er vigtigt at have med på den her konference, så er det jo fordi, at som Christa helt rigtigt sagde, at altså, alle de ting, som vi har lavet her i projektet, har vi selvfølgelig gjort, fordi vi gerne vil prøve at løse en aktuel problemstilling på Bornholm og finde metoder til at løse det med. Men det er klart, at især nogle af de penge, som er kommet fra ikke mindst Tigten-fonden, er jo også kommet, fordi at de erfaringer, vi har prøvet at gøre os i forhold til det her projekt, gerne skulle kunne inspirere resten af landet, altså skal kunne skaleres til resten af landet. Og det vil sige, at for alle de indsatser, vi sad og beskrev, som vi gerne ville gennemføre i det her projekt tilbage i år 2000, da vi lavede, eller måske endda i 19, da vi startede på ansøgningen, jeg kan snart ikke huske det længere, der besluttede vi os jo for at gennemføre en række indsatser, som vi fik penge til at gennemføre, men selvfølgelig også under den præmis, at vi skulle efterfølgende evaluere de her indsatser så godt som vi kunne, sådan så at hvis man sidder i Viborg eller et andet sted og tænker, vi har faktisk nogle lignende udfordringer, kan vide, hvad vi kan lære af det, de har lavet over på Bornholm. Så det er i høj grad det, der er afslutningen på det her projekt, det er at gøre præcis det. Og det gør vi ved den her konference. Det er også derfor, der sidder folk og følger med ude i landet. Jeg tror, der sidder 25 eller noget virtuelt. Og så har vi også gjort det ved, at den hjemmeside, som vi hele tiden har brugt til at sådan have som, hvad kan man sige, sådan en kommunikationshub for hele projektet, de seneste uger er blevet lavet om, sådan så at alle de ting, som vi har produceret i løbet af projektet, alle de videnskabelige rapporter, vi har lavet i forbindelse med projektet, alle de videoer, kommunikationsmaterialer og checklister og andet, som vi har lavet i forhold til det her, de ligger der let tilgængeligt for alle, der har lyst til at bruge det. Og på den måde er det blevet gjort frit tilgængeligt for alle andre. Da vi formulerede projektet, jamen så var det med det her formål, at vi selvfølgelig alle sammen er klar over den helt underliggende problemstilling, nemlig der er for få hænder inden for hele det faglærte område, og der er for få unge, der vælger en faglært vej i forhold til de behov, som vi har. Og det man jo bare konkret kan sige her på Bornholm, der er behovet jo faktisk så stort, så selvom jeg tror alle unge skulle vælge at gå den faglærte vej, så vil der formentlig stadig ikke være nok unge til at opfylde de behov, der er for faglært arbejdskraft på Bornholm i fremtiden. Og det er vi ikke enige om. Og det betyder jo altså også, at Bornholm på den måde er jo i stærk konkurrence med alle mulige andre dele af landet i forhold til den faglærte arbejdskraft. Det er jo en problemstilling. En anden problemstilling er selvfølgelig også det her med, at når vi kigger ind i tallene, og når man evaluerer i forhold til de unge, jamen så kan vi jo se, at der nok er nogen, der i en tidlig alder måske ikke helt vælger i citationstegn rigtigt. Altså, vi kan se, at der er mange af dem, der vælger den mere gymnasiale vej, som ikke rigtig bruger uddannelsen til det, som den er tiltænkt til. I hvert fald som en af problemstillingerne. Så vi har i hvert fald nok sådan en underliggende hypotese i projektet, at der sidder nok nogle unge, som synes, det er lidt svært at skulle vælge, og som nok ikke helt føler, at de har den tilstrækkelige viden for at kunne træffe et valg, der lige passer til dem. Og vi har nok også har haft den underliggende pointe i projektet også, at der nok er så et vis andel af dem, der er sådan lidt som et ikke-valg, så siger man, så kan jeg altid vælge gymnasiet.
Og det vi jo godt har kunne tænke i det her projekt, det er at sige, prøv at undersøge nogle metoder, som gør de unge i stand til at træffe et bedre valg for dem selv, som måske er bedre i forlængelse af de drømme og de kompetencer, som de nu har selv som unge. Og så har vi også en idé om, at der sådan i det hele taget har været et behov for at, ligesom at råbe vagt i gevær. Der har ligesom været i mange år været en stemning i samfundet om, at det måske ikke er helt så fint at vælge en faglært vej, som at vælge en boglig vej. Og så det har også været vi har også hele tiden tænkt, der er nok også noget her, der handler om at promovere hele det faglige område. Det sagt, så har der også været en ambition om at teste nogle metoder til, hvordan kan vi måske hjælpe i det hele taget på samarbejdet på tværs af dem, som skal kunne tilvejebringe en vej for de unge. Og her tænker vi selvfølgelig helt tilbage på de ting, som der foregår nede i grundskolen. Men jo hele vejen op igennem, at de går ude på campus, hvor de får hjælp og undervisning der, og senere ude på virksomhederne. Og alle de problemstillinger, der viser sig på den vej, som jo går på tværs af en masse forskellige aktører. Og som der ikke rigtig er én aktør, der skal sige, du er hovedansvarlig for hele det der. Det her område er nemlig præget af, at der er rigtig mange aktører, som i virkeligheden skal kunne spille sammen. Og hvis man skal sige det i den bedste af alle verdener, jo faktisk skal spille hinanden gode, hvis vi skal lykkes med det her. Og der har måske også været, og det har måske også været svært, fordi hvem har egentlig ansvaret? Hvem har i sidste ende ansvaret for det her? Jamen det kan man ikke pege på en og sige, det har I. Altså det er ikke kun de unges ansvar, det er ikke kun deres forældres ansvar, det er ikke kun ungevejledningen op i kommunens ansvar, det er ikke kun virksomhedernes ansvar, det er ikke kun campus' ansvar, det er manges ansvar, og det her problemfelt, det tror vi kun løser bedst ved, at mange arbejder sammen. Så vi havde nogle tilbage der i 1920, der besluttede vi os faktisk for at sige, lad os teste på nogle forskellige områder og se, hvad vi får ud af det. Og de idéer, vi fik til de områder, de udspranger i høj grad af den forskning, som der findes på området. Og det galt både, da vi skulle beslutte os for, hvad det var for nogle ting, vi gerne ville lave i projektet, men det har også været under projektets gang, at vi har sørget for både at få lavet egen ny forskning og skabt ny dokumentation for, hvad virker og hvad virker ikke inden for det her område. Vi har kigget på en masse forskellige ting, og det her det er ikke engang alle de rapporter, der er blevet lavet i projektet, men vi har haft god hjælp fra DEA og for Center for Turismeforskning her og Karin på Bornholm i forhold til at prøve at dokumentere og finde ud af, hvad er der egentlig af viden på området. Og har været ekstra begunstiget af, at det faktisk er noget, du har en Ph.D. i, Karin. Så vi har faktisk haft nogle mennesker ombord i det her projekt, som rent faktisk vidste nogle ting. Alle de her rapporter, hvis man er interesseret, de findes selvfølgelig tilgængelige og ude på hjemmesiden. Som Christa sagde, der har været enormt stor opbakning til det her projekt. For egen del kan jeg måske sige, som har været med i virkeligheden siden Business Center Bornholm startede arbejdet op på det her område, jeg tror det var tilbage i 2017, så synes jeg godt, at jeg kan fornemme, at vi ligesom er gået fra et samarbejde, hvor der var nogen, der måske pegede lidt mere fingre af hinanden, til at vi rent faktisk under alle de her år er kommet et sted hen, hvor vi faktisk mærker en stærk sådan interesse i, at vi forsøger at spille hinanden bedre. Jeg synes især det sidste år af projektet i forbindelse med advisory boards og sådan noget, at vi har oplevet en virkelig god stemning og har haft nogle rigtig gode samtaler på tværs af aktørerne i forhold til, hvordan kan vi bedst samarbejde for at løfte det her område. Men bare for at se, hvor mange der har været involveret her, ikke? At der har været
8 forskellige organisationer repræsenteret i styregruppen. Vi har haft 22 forskellige organisationer, forskellige virksomheder og andre. Campus, hvad ved jeg, i Advisory Board. Vi har haft i alt 100 virksomheder i snit per år i lærepladsoversigten, som jo er en unik oversigt, der findes nu på Bornholm, hvor de unge kan gå ind og se, hvad kunne jeg eventuelt vælge imellem, når jeg gerne vil i lære. Vi har på nuværende tidspunkt 39 virksomheder, som stiller sig til rådighed i det, vi kalder et virksomhedskatalog, som gør det nemmere for folkeskoler og lærere og elever at finde ud af, hvor kunne jeg måske komme i praktik, eller hvor kan vi komme på besøg på en nem måde, hvilket passer enormt godt til mange af de unge, vi snakker om, fordi vi ved, at det er blandt andet derigennem, at de får god hjælp og inspiration til at finde ud af, hvad kunne jeg måske godt tænke mig at uddanne mig indenfor. Og så har vi haft fat i det, vi kalder 14 unge rollemodeller. Lærke, en af dem sidder her i dag, men andre, som vi har interviewet og lavet videoer med og brugt på konferencer, på folkemøde og i andre sammenhænge som gode rollemodeller for det at være faglært. Så kæmpe stor i virkeligheden opbakning til projektet. En af de ting, som vi tog udgangspunkt i som en hypotese i projektet fra starten af, handlede om, at vi troede på, at de ting, som vi lavede, skulle være lokalt forankret. Kommunikationen til de unge, at det var lokale unge fra Bornholm, vi brugte. Det var bornholmske virksomheder, det var bornholmske cases, osv. osv. Og det kommer Emil til at fortælle mere om, at det har vi så også fået bekræftet, at det rent faktisk virker. Men fordi det gør noget for de unge, at de ligesom kan sige, jamen det her, det kan jeg identificere mig med. Det er måske nogen, man kender, eller nogle steder, man har været. Og det giver en helt anden, anderledes kraft i den kommunikation, vi har kunne gå ud med i projektet. De 5 hovedindsatser har så været lærepladsoversigten, som er en af de indsatser, der bliver videreført, og altså en lokal liste over virksomheder, der hele tiden opdateres, hvor unge kan gå ind og se, jamen, hvor kunne jeg eventuelt komme i lære, eller hvad for nogle muligheder findes der overhovedet på Bornholm, både for forskellige lærepladser, men også forskellige virksomheder. Virksomhedskataloget, som jeg sagde, vi har haft kommunikation til de uddannelsessøgende. Vi har afprøvet forskellige formater og metoder, videoer, pjecer. Vi har diskuteret virksomhedsbesøg osv. Så har vi haft kommunikation og support til virksomheder. Claus kommer til at fortælle lidt mere om det, også i panelet lige om lidt. Men det har for eksempel været ting som, hvad er i virkeligheden et godt praktikforløb, eller hvad er et godt lærlingeforløb? Hvad er det, man skal være opmærksom på som virksomhed, for at de her forløb i virkeligheden kan blive så gode som overhovedet muligt? Det er ikke noget rocket science. I virkeligheden har vi jo udformet de her ting ved at snakke med de virksomheder, der er gode til det, og lyttet til de unge, der har haft, og på deres oplevelser, og med udgangspunkt i det, forsøgt os med at beskrive nogle forløb, der rent faktisk virker. Du, Karin, var også ude og kigge på noget, i hvert fald dansk forskning, der også dokumenterede, jamen det er de og de her ting, man skal have styr på, hvis man gerne vil lave gode forløb, hvor der både er fastholdelse og læring og sådan nogle ting, ikke? Er det ikke meget godt gengivet? No. Man skal altid have en tunge lidt i lige munden, når man lytter til dig. Og så er der faktisk en ting, som vi har valgt at tage med som en hovedindsats, som måske ikke helt var det fra starten. Men som vi alligevel har med på listen her, som vi gerne vil fremhæve, og det er faktisk det her, det lokale samarbejdsforum, som der sådan opstod under tiden, ikke mindst i vores lidt store advisory boards, hvor vi tog nogle forskellige ting op og diskuterede, hvordan kan vi i fællesskab lave løsninger på det. Og som sagt, måske en oplevelse af, at det i starten, så skulle vi måske lige lære hinanden at kende, men til sidst så var det et rigtig godt sted at tage forskellige problemstillinger op og diskutere, hvordan kan vi løse det her helt konkret. Det kommer du også til at fortælle lidt mere om lidt, Karin. Lærepladsoversigten, som jeg sagde,
100 virksomheder, 300 praktikpladser og cirka 60 fag i snit. Det er værd at have med i vores erfaring for det her, at det her giver et langt bedre lokalt overblik end det, der i øjeblikket findes som en løsning, som er lærepladsen.dk, som har nogle indbyggede problemer i forhold til at kunne gå ind og blandt andet og søge. Man kan godt søge på praktikpladser på Bornholm, men man får bare man får også en masse fra Roskilde og Randers og sådan noget. Så det er et sværere system for de unge at bruge. En anden klar læring, det er, at som jeg synes, vi kan trække af det her projekt, det er, der er i virkeligheden mulighed for at tilbyde langt flere lærepladser til de unge, end det ser ud til. Fordi det, der skete, når Claus begyndte at ringe rundt til de bornholmske virksomheder og spørge, kunne I eventuelt overveje at tage nogen i lære? Så sagde de, ja, det kunne jeg da egentlig godt. Men nogle gange i en travl hverdag som selvstændig, så er det måske ikke lige, man får slået det op eller skrevet det ind i lærepladsen.dk eller et eller andet. Der er lige brug for en fødselshjælper i forhold til lige at få det gjort og lige få lavet den der lille annonce. Og så viser det sig jo så, der er der jo i virkeligheden en langt større opbakning, end det måske kan se ud til. Og det tror jeg kan være en vigtig læring i forhold til resten af Danmark, hvor der jo er masser af områder, hvor man går og siger, at der ikke er lærepladser nok. Vores hypotese for det her projekt vil være, det er der, men der er bare brug for, at der er nogen, der lige går ud og tager fat og snakker med virksomhederne. Virksomhedskataloget, igen, jeg har nævnt det kort, hvad det drejer sig om. Der er i øjeblikket 29 virksomheder inden for 60 fag, hvor en skolelærer, en skole kan gå ind og sige, vi kunne godt tænke os at få vi unge ud at få en oplevelse på et virksomhedsbesøg. De er her. Projektet har vi jo tilvejebragt nogle checklister, nogle inspirationskataloger til. Husk lige på det og det og det og det, når I tilrettelægger de her forløb, som både er målrettet skolelærerne, men også de virksomheder, som gerne vil have besøg. Det er også en klar erfaring, og det er så måske sådan lidt bare sådan motivation til virksomhederne, at mange af de virksomheder, som har gjort det her, har været gode til at tage elever ud på besøg. De oplever måske i lidt ringere grad, at det er besværligt at få unge senere til at få lærepladser. Altså det der med at få bygget en tidlig relation til de unge, gør det nemmere senere, hvis man gerne vil have nogen i lære, eller når man skal ud og mangler noget personale. Ja, kommunikationen til de uddannelsessøgende, primært unge, men også nogle af dem, der er over 25, har vi haft som rollemodeller. Vi har i alt produceret 13 videoer, 8 portrætartikler og 3 pjecer med lidt forskellige formål og indhold, men også igen lokalt forankret. Vi har forsøgt at gøre det sådan meget i portrætformat, også videoerne, så man virkelig kan se de unge, der står og arbejder med tingene som en inspiration til andre unge. Pjecerne har handlet alt om, hvorfor er det overhovedet fedt at være faglært, men der er også en af vores pjecer, der har handlet om, hvad nu hvis du skal have noget af dit uddannelsesforløb over? Hvad er det så, der kan være en god ting at tænke over? Der er jo mange af dem, som der kommer i lære på Bornholm, som skal have en del af deres uddannelse på den anden side af vandet, og det rejser nogle spørgsmål, som vi så der forsøger at svare på. Det sidste, det har været kommunikation og support til virksomhederne. Her har vi 2 idékataloger. Vi har en pjece, og vi har nogle videoer, hvor det er nogle af virksomhederne, der udtaler sig om det her med, hvorfor synes de, det er fedt at have unge i lære, hvad får de ud af det, og hvordan tænker de et godt forløb for de unge. Claus kommer tilbage til det, men bare sådan en helt overordnet sådan konklusion for projektet, også til dem, der sidder og følger med ude i resten af landet, det er jo, at vi har oplevet enorm velvilje
hos virksomhederne. Hvis man går med den oplevelse, at virksomheder ikke ved det her, så mener jeg godt, vi kan sige, at det passer ikke. Virksomhederne vil rigtig gerne være medspillere på de her områder, men der er bare brug for nogle fødselshjælpere, nogen der kan holde dem lidt i hånden i en travl hverdag i forhold til at være bidragsydere til det her område. Her er det lokale samarbejdsforum. Vi har mødtes fast igennem projektet 2 gange om året. Og det har været et sted, hvor vi har kunnet tage forskellige problemstillinger op. For eksempel det her med virksomhedskataloget var en af de ting, som vi tog op og diskuterede, det her med, at vi vidste, at det var vigtigt for de unge at komme ud og opleve, hvordan tingene ser ud i virkeligheden. Men vi vidste også, at det kunne, nogle især lærere kunne opleve, at det var lidt svært at finde ud af, hvor kan man tage hen, og måske er det lidt besværligt, og nogle gange er det så nemmere som klasselærer bare at lade være. Så her vil vi gerne gøre det let for virksomhederne, vi vil også gerne gøre det let for lærerne, og så havde vi en drøftelse omkring det. Vi havde, og der kan jeg så i øvrigt sige, at vi så endda besluttede at lave en stor konference, hvor jeg tror, vi var omkring 55 i det her lokale, lærere og virksomheder, hvor vi forfinede ideen endnu mere og fik drøftet erfaringer i forhold til, hvordan kan vi gøre det her endnu lettere for alle. Men her kan I også se den lange liste af organisationer, uddannelsesinstitutioner og andre, der i virkeligheden har bidraget i vores advisory board, og som igen understreger det her med, at der virkelig har været en super flot opbakning til projektet. Så altså alle virksomheder og andre, der har brugt tid og energi på at møde op til møder. Og man kan sige, uden det her lag, så kan det ikke lade sig gøre, fordi det er her, idéerne kan blive tryktestet. Det er her, vi finder ud af, hvad skal vi i virkeligheden gøre i praksis for at få tingene til at fungere. Ja, og som sagt, alt findes nu på vores hjemmeside, og det er nemt at finde rundt i, sådan så at andre kan benytte sig af resultaterne. Så hvad har vi lært? Og det her, det er så overgangen til en kort paneldebat. Vi kan i hvert fald sige helt overordnet, at vi har lært, at de unge har et stort vidensbehov, og de har brug for hjælp til at vælge den rigtige uddannelse. Vi har også lært, at vi ikke kan gøre det ved hjælp af videoer og pjecer alene, men der er alle de mange forskellige mennesker, der befinder sig tæt på og rundt om de unge, har vi brug for at få aktiveret for at kunne hjælpe dem med at kunne træffe deres rigtige valg. Vi har lært, at virksomhederne rigtig gerne stiller praktikpladser til rådighed, og det vil de gerne. De vil også gerne promovere deres fag, men at der er brug for noget håndholdt indsats til at hjælpe dem med at få det gjort, fordi det er ikke øverst på prioriteringslisten for en virksomhed, det her, trods alt. Så de vil gerne, men har ligesom lige brug for noget ekstra. Og så er der det der med opbakningen. Det er muligt. Man skal måske være lidt tålmodig. I vores projekt, der tog det måske nogle år før, at det her samarbejdsforum blev rigtig godt. Men det endte med at blive rigtig godt. Og det var rigtig vigtigt og nyttigt i forhold til, at vi kunne finde ud af de rigtige greb. Og så afledte det en masse andre ting, fordi det betød også, ligesom, at der var andre ting, der ligesom blev drøftet, som måske ikke var i kernen af projektet. Men det kunne være, så er der bommesse. Hvordan gør vi egentlig lige det? Og hvordan timer vi lige det i forhold til Black Friday og sådan nogle diskussioner havde vi, ikke? Altså nogle gode, konkrete diskussioner, hvor der er sådan nogle gange opstår nogle barrierer, som ingen rigtig. Men det er ikke noget, man har gjort med vilje, det er bare ligesom bare blevet sådan, men hvad gør vi så ved det? Og det er jo sådan nogle konkrete diskussioner, man så kan have i sådan et samarbejdsforum. Og det sidste, som vi vil sige fra projektet, det er, at vi mener i høj grad, at de erfaringer, vi har gjort os her, det er skalerbart. Det er noget, man kan lære af og benytte sig af i resten af landet. Der kan man godt lære af de eksempler og gode eksempler, som vi har gjort os her på Bornholm. Men med det, så vil jeg gerne invitere Karin Emil og Claus herop
podiet til en uddybning af de pointer. I må selv om, hvor I stiller jer. Vil du have den der, så du kan skifte? Super. Ja. Det første spørgsmål, Emil, det er jo til dig. Okay. Fordi du har jo snakket med en masse unge, og snakket med dem om den kommunikation, der har været i projektet. Nu er det interessant at høre, hvad fortalte de dig? Jamen det er rigtigt, altså som du sagde, så har vi jo lavet vi har arbejdet en del forskellige formater. Video, plakater, vi har distribueret det på forskellige måder, altså igennem pressen, vi har givet det til lærere og vejledere, vi har været på sociale medier og sådan nogle ting. Så vi tænkte, nu har vi jo brugt en hel masse tid på det, så derfor vil vi jo også gerne høre, hvad har folk så fået ud af det, hvordan kan de bruge det. Så vi lavede nogle fokusgrupper, vi har lavet i alt 5 fokusgrupper med forskellige, altså unge i forskellige aldre, og unge, som er i forskellige steder i deres liv, altså nogen, som går i folkeskolen, nogen, som de har valgt en af de her uddannelser, og nogle af dem, som er gået ud af folkeskolen, og som ikke endnu er i job, og som ikke endnu er startet på en uddannelse. Og der kan man også på hjemmesiden gå ind og læse sådan lidt længere referater af, hvad siger de hver især, men der er en hel del ting, der går igen. Så det var nogle af de ting, vi ville prøve at sige. Og man kan sige, det første, vi har prøvet at vise dem de her ting, og så spørger vi, men altså, hvad giver det mening for jer? Og heldigvis så, ja, det gør det. Altså, de ved ikke ret meget om deres muligheder generelt, og når vi så viser dem de her ting, jamen, så lærer de faktisk noget nyt. Så det kan man sige, det er jo i hvert fald meget ret. Det vi så også har fået bekræftet, som Pelle sagde, det er, at det der lokale fokus, det gør en kæmpe forskel for dem. Altså, hvis vi beder dem om at sidde og bladre i nogle brochurer, så stopper de, når de kan genkende nogen på et billede. Og det er selvfølgelig allerbedst, hvis det er en af deres venner, der er med i det, men det kan også være, at det er bare en eller anden, de er vant til at se nede på gaden, eller en, man måske ser lidt op til nede i håndboldklubben, eller hvad det nu måtte være. Og selv sådan en lille ting, som at man ser en, som er i lærer i en cykelbutik, hvor man engang fik sin cykel, da man var lille. Altså det gør en forskel for dem, og de siger alle sammen, at hvis det her havde været, altså hvis man havde givet dem de samme pjecer og de samme videoer, men med unge fra Viborg, så havde de ikke kigget særlig længe på det. Så det gør en ret stor forskel. Det vi jo også kan se er, at de foretrækker billeder og video. Især video. Når vi giver dem sådan en pjece, så spørger om de vil læse den, så siger de, at vi hader bøger. Eller det var der i hvert fald. Altså, det er det svar, man får hele tiden. Altså, de synes, der er utrolig meget tekst i noget af det. Og vi har ellers prøvet at gøre os relativt umage for ikke at have for meget tekst. Så det er et fokus for dem, og de siger, at det kan jo godt være, at vores mor gerne vil læse pjecen, så det er fint nok, den er der, men det er altså ikke sådan, I rammer os i hvert fald. Til gengæld er det så ikke, fordi de ikke vil vide ting. Altså, vi har jo lavet nogle videoer, som er 30 sekunder, vi har lavet nogle, der er 90 sekunder. Når man så spørger, hvad for nogle kan I bedst lide, så kan de faktisk bedst lide dem, der er lidt længere. Så de vil faktisk gerne have noget at vide. De gider bare ikke at læse det. Og det, de så også siger, det er, at de kan bedst lide at se nogle jobsituationer. Altså, de kan godt lide at se nogle billeder, og de kan godt lide at se nogle videoer af nogen, som er ude og lave deres fag. Altså nogen, der arbejder. De gider ikke at se en eller andet portræt, og så er der noget tekst nede under, man skal læse. Og det er selvfølgelig dels, fordi de ikke gider læse den tekst, men det er også, fordi de synes, at de der portrætter, det ligner en reklame, og det siger, det er de alle sammen ret meget på vagt overfor. Så det er ligesom, man kan sige, hvordan de tager imod de der ting. Og det de jo også siger, kan man lige uddybe, det er, at alt sådan noget teknisk information om, hvor lang er en uddannelse, og hvad starter man, hvilket forløb starter man på, og sådan noget, det er de fuldstændig uinteresserede i. Og de er heller ikke nervøse for, at der er et eller andet, de misser. De siger, hvis der er en uddannelse, der er interessant, så finder man ud af det. Så, når vi så spørger dem, altså, vil I så bruge materialet eller ej, så bliver det sådan lidt mere komplekst, fordi selvom de siger, at det er faktisk relevant for os, og vi er faktisk overrasket over, at man kan vælge 60 forskellige fag på Bornholm. Når man så spørger dem, vil I så gå ind og læse på, hvad er det egentlig for nogle fag, man kan vælge? Så siger de alle sammen, nej, det vil de nok faktisk ikke. Og som sagt, så kunne de fleste jo bedst lide videoerne, og der var så i det mindste nogen, der tænkte, det kunne faktisk godt være, at de lige ville gå ind og se de der videoer der, når de kom hjem, men hvis man så gik dem sådan lidt på klingen, så sagde de faktisk, nej, altså, jeg vil egentlig gerne gå hjem og gøre det, men jeg gør det sgu nok ikke. Altså, og
så spørger vi dem jo sådan, men altså, hvis I skal vælge uddannelse, så får man jo altså brug for en eller anden form for inspiration, og en eller anden form for viden om, hvad man overhovedet kan vælge mellem, og hvordan man gør, og hvad vil I så gøre der? Men så spørger vi vores vejledere eller vores lærere, og vi næsten alle, vi snakker rigtig meget med vores forældre og venner om det. Og det de alle sammen siger, det er, at vi har simpelthen brug for nogen, der kender os, og som kan hjælpe med at sortere i al den her viden, og gøre den relevant i forhold til, hvem er jeg som menneske, og hvad er jeg god til og ikke god til, og sådan nogle ting. Så de har rigtig, rigtig meget brug for nogen, der kan facilitere den der søgning af dem. Det vi jo så har prøvet, det er at se, hvor meget kan vi alligevel tvinge ned over hovedet på dem ved at lægge det ud på sociale medier og annoncere og sådan nogle ting. Og der er der faktisk ikke rigtig nogen af dem, der opdager det der, siger de alle sammen. Og der er formentlig nogen, der har set dem, så scroller de hen over det. Så det er ikke der, man rammer dem. Det vi også kan se, når vi så kigger på vores data for de der sociale medier, vi har primært brugt Facebook og Instagram, men det er, at stort set alle, der følger siderne, er over 30. Så det vil sige, det er nogle andre, altså det er fagprofessionelle og forældre, vi rammer måske, men det er ikke de unge, vi rammer der. Hvis man ville, kunne man prøve på TikTok og YouTube, er der flere af dem, der siger, men så skal man lave noget helt andet materiale. Så man kan sige, de 3 gode råd skulle være, altså, at det virker at kommunikere lokalt. Det virker især, hvis man laver video og billeder. Og så spred primært materialet via forældre og vejledere og lærere. Det er der, man rammer dem. Det var godt, Emil. Tak for det. Jeg så her ikke mindst og prøver at følge med i chatten for at se, om der lige var nogle spørgsmål til dig. Det ser ikke ud som om, at det er tilfælde lige nu. Men et interessant spørgsmål, det vil jo være faktisk at give lige et spørgsmål videre til dig, Karin, fordi du har faktisk også forsket i de her med de unges uddannelsesvalg og deres vidensbehov og sådan noget. Så overrasker de her resultater dig, eller har du lært noget nyt, eller hvordan ser du på det? Jeg synes, det er fedt, at det der med det lokale er blevet understreget. Det vidste jeg ikke. Men jeg synes faktisk, det viser meget godt, at forskningen, altså det den siger, det er, at uddannelsesvalg, det er jo ikke et spørgsmål om information. Det er sådan en langvarig proces, som egentlig er en identitetsproces, og som er en relationsproces. Altså hvor det der med at finde ud af, hvor kan jeg se mig selv? Hvor er et fag hen? Hvad kræver det egentlig? Hvad kan jeg i forhold til, hvad det her fag kræver af mig? Og det er jo virkelig, virkelig svært at stå i 7., 8., 9. klasse og have en fornemmelse af fagene. Så derfor det, som mange siger, især de unge, som er gået i gang med en uddannelse, og så måske er faldet fra, fordi at det fag ikke var det, de havde regnet med. De siger jo, at man er simpelthen nødt til at prøve det. Man kan ikke beslutte sig forlæns, man er nødt til at leve livet forlæns, men lære af det baglæns. Altså, og måske er det mere end sådan en eller anden konkret, altså ikke engang verdens bedste brochure eller bedste video kan hjælpe en ung forlæns. Og jeg tror, det er måske mere det, som vi kan lære som voksne, at give dem mere plads til at afprøve tingene. Og så de der konkrete informationer undervejs, hjælpe dem til at skabe en relation til et fag, for oplysning om et enkelt fag, fortællinger af de unge, der siger, hvordan er min hverdag? Altså, det er jo det, der har været forsøgt her. Det kan man bruge, når man kommer ned til, at man skal vælge mellem nogle meget konkrete fag, og man allerede har truffet de overordnede beslutninger om, det er nogenlunde inden for det her fagområde, at jeg skal identificere mig. Tak. Og så kunne jeg først være fristet til at spørge dig, Claus. Du er jo gammel skolelærer. Så altså, du har jo haft masser af de her unge gennem hænderne, kan man sige. Hvad tænker du, når du ser resultater som de her? Jeg vil sige, der er ting, der ikke overrasker mig i forhold til det med det opsøgende arbejde. Det har jeg kunne fornemme i mange år som fysik-kemilærer. Det med at lave det opsøgende arbejde, det har de ikke været stærke i, og det er gået lidt ned ad bakke der. Så jeg kan også godt forstå den der jungle. Man kan ikke se skoven for bare træer. Den fornemmelse har jeg helt klart. Men jeg vil sige, noget af det, der overrasker mig, det er jo det her med, når vi så laver en masse materiale til dem, og faktisk giver dem det, overrækker det her, værsgo, så savner de stadigvæk info. Ja. Altså det der med igen, jamen hvis du er dårlig til matematik, skal du så bare have 2 bøger, eller 3 bøger, så bliver du bedre til matematik. Nej, det er de voksne, og dem, der skal hjælpe dem videre, og forklare dem, og informere dem osv., det er dem, der har brug for, og det er det, de unge har brug for, altså hjælp.
til at forstå og også få indsigt i tingene. Ja, og jeg vil sige, for min egen regning, efter at have arbejdet med kommunikation i mange, mange år, vi lærer på kommunikationsstudiet, at det første spørgsmål, man skal stille, når nogen vil lave en kampagne, det er det her i virkeligheden et kommunikationsproblem? Og det kan man faktisk godt diskutere, i hvilken udstrækning det her område er et kommunikationsproblem. Jeg vil da alligevel sige, at ja, det er det, hvis vi i hvert fald vedtager, at det at sætte sig ned med de unge og have de her samtaler, hvor de får lov til at reflektere, og de får lov til at gøre det sammen med nogen, der kender dem, som måske også kan vejlede dem en lille smule. Fordi jeg tror det der med, vi ved ikke rigtigt, skal vi kalde det et informationsbehov, skal vi kalde det et vidensbehov, eller hvad er det, men i hvert fald så synes jeg, det virker som nogle unge, der er meget søgende, og som i den proces bliver meget usikre. Og jeg er ikke engang sikker på, at man som ung føler, at det er meget federe, at man lige pludselig finder ud af, at kæft, jeg kan vælge mellem 60 fag. Okay, det gør det ikke nemmere for mig, vel? Altså, så jeg forstår på en eller anden måde godt, at det her det er en super svær proces. Jeg synes, det vigtigste her, det er jo, at vi sådan i hvert fald skriver os bag øret, at det her det bliver ikke løst ved flere pjecer og flere videoer. Det her det bliver løst i højere grad ved at prøve at finde ud af, hvordan får vi sat de her hjælpere bedre i spil omkring de unge. Hvordan hjælper vi måske bedre forældrene til at kunne være gode vejledere, og hvordan kan vi bedre bruge også, hvordan kan vi skaffe ressourcer nok til, at vi har unge vejledere, som kan komme ud måske også og hjælpe ud i klasserne med at stille gode spørgsmål, som får de unge til at reflektere over deres fremtid. Det synes jeg er vigtigt. Ja. Det var måske det. Altså, har du noget at tilføje på det her tidspunkt, Emil, eller skal vi shoppe videre, synes du? Ikke andet end, at man selvfølgelig kan læse de der yderligere referater på hjemmesiden, hvis man vil sådan dykke endnu mere ned i, hvad det er for nogle materialer, de kan lide og ikke lide, og hvad der er forskel på de der grupper, trods alt. Ja. Men hvis du så klikker videre en gang, fordi så har vi jo virksomhederne. En anden vigtig målgruppe for projektet, fordi man kan sige, det er jo hele aftagerledet, og også her en meget stor del af de unges læring foregår. Men det her med at få aktiveret virksomhederne, hvad har vi egentlig lært om det, Claus? Fordi det har du jo kigget rigtig meget på, og du har haft rigtig meget kontakt med rigtig mange virksomheder i den her proces. Jo, det er mig, der er Claus, og det er mig, der blev kaldt fødselshjælper før. Jeg er også blevet kaldt bulldozer, og alt muligt forskelligt i løbet af den her projektperiode. Ja. Og det er nok det, der kendetegner rigtig meget mit arbejde med virksomhederne. Det er, at der skal sparkes nogle døre ind. Der skal ydes noget førstehjælp nogle steder, og man skal tage hånd om, og man skal tage godt imod, og man skal ikke tage et nej for et nej, og man skal være parat til at være fleksibel i alle retninger, og hente info, og lave lidt detektivarbejde osv. Man skal være lidt en blæksprutte på det her område, fordi hver virksomhed er jo lidt unik og for sig. Men overordnet set, så vil jeg sige, så er man meget villig til at yde. Man vil gerne. Men det kan godt være, det ikke lige i dag, fordi vi har travlt. Og i morgen, der har vi ikke travlt, men så har vi ikke råd. Og det vil sige, hvornår fanger jeg dem så? Ja. Og det er tit den der balancegang, jeg har stået med, hvor at, ja, prøv at høre, det der nej, du kommer lige her, eller det kan godt være, du ikke lige har tid. Det kan godt være, du står på stilladset, men jeg skal have noget info, og det skal være nu. Og så får jeg så også den info, og så bliver vi gode venner bagefter, når jeg så lægger den ud og promoverer den og kommer videre med det osv. Så det er jo dejligt. Så man kan sige, løsningerne er der, men det kræver meget håndholdt arbejde. Det kræver, at man servicerer, tager hånd om og har en rigtig god dialog med dem. Også på nogle tidspunkter, som kan være rigtig svære. Så det er jo mest at det arbejde, jeg har lavet, hvor man kan sige, praktisk har det været sådan meget i december måned, hvor vi starter med at sende nogle mails ud til virksomhederne, spørge dem om det kommende år, for at være i så god tid som muligt, fordi det her med uddannelse, det er jo ikke sådan noget metervare, der bare hænger på hylden, vi går ud og handler. Lærepladsen.dk, som vi snakker om før, det er jo meget der, man går ind som virksomhed og slår en stilling op, og så er det jo nu, vi mangler. Men hvis vi skal ud og så nogle frø og inspirere nogle mennesker til at vælge den erhvervsfaglige vej, så skal vi gøre det i rigtig god tid. Og hvis vi skal se, hvilke muligheder der er, og hvilke behov der eventuelt skal dækkes, jamen så er det rigtig vigtigt, at vi kommer godt fra start, og i så god tid som muligt. Så man kan sige, når jeg tager fat i virksomheden i december måned, som også er en svær måned, jamen så får jeg måske
Når jeg sender en mail ud til en 150 virksomheder, så kommer der måske en tredjedel svar ind. Og når jeg stiller en lang række spørgsmål, det har vi også lært hen ad vejen, hvor mange lærlinge skal du bruge, hvor mange har du, hvilke fag og så videre, så kan det være, at jeg får en mail tilbage, hvor der bare står ja. Og så skal vi arbejde videre derfra. Og sådan er det hele tiden, at den kommer ind på mange forskellige sjove måder. Når jeg så har fået skrevet en 3-4 mails til virksomheden, og der ikke er kommet svar, så er det der, jeg begynder at ringe. Og når vi så ikke har fået svar, så kan det være, at jeg tager ud og rusker, som man siger. Ikke? Men det kræver meget tålmodigt arbejde, og det kræver, at vi hele tiden registrerer, holder øje med og spørger ind til. Og så henter jeg jo rigtig meget info også fra, kan man sige, kommunen eller fra campus, som jeg samarbejder rigtig godt med, i forhold til, hvad der også de ligger inde med af viden, for simpelthen at skabe det store overblik. Der er også noget med de små fag, som udtrykker, at de har fået lidt ekstra opmærksomhed igennem kampagnen. Hvorfor er det egentlig? Altså det er jo det her med det store forkromede overblik. Hvem skal vi satse på? Er det de store fag? Er det smed? Er det tømrer? Sådan noget for eksempel. Eller skal vi prøve at egentlig samle det og give alt lige meget opmærksomhed? Og det synes jeg, vi skal, fordi det er jo meget vigtigt, at vi signalerer den her bredde, der er i fagene. Også for, at der ligesom skal være noget til alle. Men hvor meget tid skal vi bruge på det? Og jeg plejer som regel at komme med et godt eksempel i forhold til Bornholm. Vi har 1 lufthavn. Lufthavnen tager 1 lufthavnsoperatør-elev om året, cirka. Hvor meget skal vi slå på tomme i forhold til det? Men ikke desto mindre, så skal de jo bruge en lufthavnsoperatør. Hvad gør vi så? Ja, det er jo så her, vi kan sige, at projektet har gået ind. Jamen, det samler vi under et. Og så får det jo også en masse opmærksomhed med sig. Og det kan inspirere nogen, det kan give nogle gode idéer, så hvorfor ikke? Ja, og konkret så hjælper du i den forbindelse så med hvad? Altså det kan være alt mellem stillingsopslag eller promovering på sociale medier. Sørger du for praktikpladsen.dk og hele tiden sørge for at informere og have en god dialog med dem. Det kan også være det der med, hvis det er en virksomhed, der faktisk ikke rigtig ved, hvad de skal, eller hvor de skal starte henne, jamen så kan det være, at de ringer. Det kan være, at jeg har en dialog med dem. Måske kan jeg svare på noget, men det, der måske er allervigtigst for mig, og det, jeg har gjort rigtig meget, det er at sende dem videre til rette vedkommende. Okay. Sådan, så vi får løst de der udfordringer, der kan være undervejs. Super. Der er også, hvis du lige klikker en enkelt gang frem, Emil, så er der også en erfaring, som går lidt på det der med, hvad er det for nogle spørgsmål, som du bliver mødt med af virksomhederne. Altså her så for eksempel kan man som virksomhed tage en elev, hvad skal vi gøre for selv at finde en elev, hvad er forventningerne til os, når vi får en elev og sådan noget. Hvornår opstår de spørgsmål i processen? Er det, når du ringer til dem, eller hvordan opstår det? Det er jo mange gange, når jeg ringer til dem og har en god dialog med dem, men det kan lige så vel være når som helst, hvor som helst. Altså det kommer jo hele tiden, fordi igen, der er jo ikke sådan nogle faste tidspunkter for en virksomhed i forhold til, hvornår de har behov for en elev, eller føler, at de gerne vil have en elev. Det er jo sådan lidt... Det er jo lidt løbende. Og så kan det være alt mellem himmel og jord, der lige pludselig opstår, hvor man har et spørgsmål. Og så er det jo bare super rart, og det er jo også det, vi er blevet mødt med, kan man sige, når vi har interviewet virksomhederne. Det er bare rart, at der er en, man kan ringe til, og så bliver det ikke løst, men så bliver man sendt videre, eller får det løst, eller bliver sendt videre til der, hvor man nu kan indhente den her info, du har brug for. Ja. Super, Claus, og så bare som afslutning på det kan man sige, du skriver her noget med, at du har haft personlig kontakt med op mod 150 virksomheder årligt, og på praktikpladsoversigten kan man jo se, at det måske så giver sig resultat i omkring 300 praktikpladser. Ikke? Så det giver måske sådan, nu ved jeg ikke, nu bliver vi ved med at bruge Viborg som eksempel af en eller anden grund, men altså, hvis man nu sidder og skal lave det samme i Viborg, så kan man jo sådan måske begynde at gøre sig nogle overvejelser om, at hvis man vil, hvordan man kan skalere det til et behov i et område, der er større eller mindre end Bornholm. Emil, du var også med til at interviewe nogle af de her virksomheder i forbindelse med slutevalueringen. Har du nogle yderligere kommentarer til det, som Claus har fortalt her? Nej, altså jeg tror, det der går igen er, at de har været generelt rigtig glade for projektet, og det har de været, fordi de kan godt se, at der er et behov, men det har tidligere været ret vanskeligt for dem at reagere på det behov, fordi det kan godt være, at man sidder som ene smedevirksomhed og siger, at jamen, vi har,
vi skal promovere det her meget mere, fordi der er faktisk også bedre jobmuligheder, end mange går og tror. Men hvordan skal man komme i avisen og fortælle den historie? Eller hvordan skal man lave en hjemmeside, der er nogen, der går ind på og læser den historie? Og der kan man sige, der har det, at man har samlet alle et sted i en oversigt og i en pressemeddelelse og i et opslag på sociale medier og sådan noget, gør, at det har fået lidt større gennemslagskraft, de her ting. Så det der fælles talerør har de været rigtig glade for. Flere siger også, at de kan jo bare se generelt også hos kollegaerne. Det er sjovt nok ikke så tit hos dem selv, men hos kollegaerne kan man godt se i hvert fald, at det har skabt et øget fokus om, vi skal gøre noget her. Så det har de været glade for. Så siger de jo også alle sammen, at det, som også gør en rigtig stor forskel, det er, at det bare er blevet en lille smule nemmere. Altså det er, at der er en, man kan ringe til, og så kan man få svar på de her forskellige ting, i stedet for at sidde og google, og ikke rigtig vide, hvem man egentlig skal tage fat i. Fordi det er lidt en jungle, det der med, hvad kræver det at have en elev, og hvordan får man det, og hvornår får man det, og det svinger lidt fra uddannelse til uddannelse. Og sådan noget. Så det er ikke helt nemt altid at finde ud af, og der har de været glade for. Og have et telefonnummer. Det giver mig sådan en inspiration til at sige, at der er en ting, der går igen her. Altså, hvis vi vedtager, at det ikke at vælge, altså det at vælge gymnasiet er et ikke-valg, ikke? Så er der mange ting, der går igen, både hos virksomhederne, hos skolelærerne og hos de unge. Det er det nogle gange lettere at bare lade være, hvis man synes, det bliver for besværligt, ikke? Så som ung, så lader man være med at vælge en faglært vej, fordi det er nemmere bare at vælge gymnasiet. Som skolelærer, så kan man sige, at jeg lader bare være med at tage de unge ud på virksomhedsbesøg, for det er egentlig lidt besværligt at gøre det. Eller man som virksomhed kan sige, at det er lidt for besværligt at finde ud af, hvordan jeg tager en lærling, jeg lader bare være. Altså. Så der er meget her, der handler om at gøre tingene simple for nogen, der ellers gerne vil. Der er kommet et spørgsmål her fra i chatten. Det er, hvordan er fagene udvalgt? Det er fra Lisbeth, der spørger. Hvordan er fagene udvalgt? Jeg kan få øje på flere fag, der ikke er i listen på jeres hjemmeside. For eksempel mangler der serviceassistenter, der kan arbejde på sygehuse og hoteller, samt ejendomsservice, der kan arbejde i kommuner, skoler, boligorganisationer og lignende. Claus, jeg tror, det er dig, der må prøve at svare på det spørgsmål. Man kan sige, at den liste, vi sidder med, er en komplet liste over de erhvervsfaglige uddannelser, der er i de virksomheder, der er på Bornholm. Ja. Så kan vi være lidt begrænset i forhold til, hvilke virksomheder er repræsenteret på vores hjemmeside. Okay. Og der er det de fag, der ligesom fremgår der. Og det kan igen være delt op i to grupper. Det kan være delt op i den gruppe, at det er fag, som der søges elever på. Men det kan også være fag, hvor man siger, at det her er en virksomhed, der har en advokatsekretær, og der er altså, vi søger ikke en ny i år, men det der om 2 år gør vi måske igen. Så det er også et billede af, hvad de har, og ikke nødvendigvis, hvad de tager. Okay. Men det er simpelthen for at danne et overblik over, hvad det er for nogle erhvervsfaglige uddannelser, der er mulige i vores virksomheder. Okay, så der er ikke, man kan sige, det er ikke fordi, der er sket et udvalg. Nej. Det er simpelthen et spørgsmål om, hvad der er. Det er Bornholm. Ja. Det er, hvad der foregår her. Super, tak. Tak for det. Det sidste, jeg gerne vil lidt mere i dybden med, det er jo til dig, Karen, og det handler lidt om det her involvering i et samarbejde på tværs. Og jeg kan stadig huske, at det var dig, der kom op til, efter vi havde holdt et advisory board møde, så kom du hen til mig og sagde, vi er simpelthen nødt til at dokumentere det her med, hvad deltagerne i advisory board har fået ud af det, fordi jeg fornemmer, at det har været en vigtig ting for dem. Og så gik du ellers i gang med at interviewe en masse af dem. Hvad var det, du hørte? Jamen altså, det er jo ganske rigtigt, der har været det her advisory board, hvor vi som projektpartnere også har siddet med. Og det, jeg synes, jeg kunne se både som observatør, men også som medlem samtidig, det er, at der er sket en udvikling i måden, der blev talt sammen om, altså det der fælles indsats, at prøve at få flere faglærte på Bornholm. Og det var jo ikke en planlagt indsats fra start af, og det, som blandt andet er mit job i det her, det var jo at prøve at være med til at finde ud af, hvad de metoder, der blev afprøvet i det her projekt, hvilke af dem virker godt nok til, at vi kan sige, at det kunne være en fordel at udvikle dem andre steder og udbyde dem andre steder. Og så var det, jeg tænkte, jamen faktisk så synes jeg, der skete noget i det her advisory board, som var værd at tage videre med.
Og det er sådan set det, der er udgangspunktet for det. Jeg har lige lyst til at sige nu, når vi snakker om det her med, hvad er det for nogle fag, der er blevet valgt, og hvordan. Altså, erhvervsuddannelsesområdet er jo nok en af de uddannelsestyper, vi har i Danmark, hvor der i forvejen eksisterer rigtig mange samarbejdsfora. Det er jo i forvejen sådan, at arbejdsmarkedets parter og uddannelsesinstitutioner har rigtig mange samtaler om, hvordan er faget her i det her lokalområde, hvor lærepladserne hen, hvordan kan vi samarbejde om AMU-udvalg, hvordan kan vi samarbejde om at få flere unge til at vælge det her fagområde, fordi der sidder interessenter direkte med udgangspunkt i erhvervsskolerne. Det, der så er omkring det er, at det er jo fagopdelt. Det er opdelt ud fra de fag, der er på de enkelte erhvervsskoler. Og det, som det her udvalg kan, synes jeg, er, at det er tværfagligt. Og det vil jeg gerne undersøge, at den her antagelse, jeg har omkring det her med at gå ud over de enkelte fag og prøve at samle folk i et samarbejdsforum på tværs af fagene, kan det noget. Inklusiv det her med, at der er en masse fag på Bornholm, som der ikke, det er muligt at få en læreplads på Bornholm, men det er ikke muligt at gå på skolen her. Og sådan er der i hele Danmark, altså der er forskel på, hvor lærepladserne ligger, og hvor skolen ligger, og hele det der geografiske balance, det er noget af det, som vi arbejder med og får til at gå bedre op, hvis man kan sige det på den måde. Så det, jeg har gjort, det er, at jeg har ringet til nogle af medlemmerne af Advisory Board og spurgt dem om, hvad har I fået ud af det her? Synes I, det var værd at deltage, og hvad kan I tage videre med? Og dem, jeg talte med, de sagde alle sammen netop det her med det tværfaglige, og det også tværsektorielle var rigtig vigtigt. Altså, at man mødes et sted, som egentlig ikke tager udgangspunkt i et fag, men i en geografi. Altså her på Bornholm, hvor uddannelsesaktører er, hvor kommunen, både dem, der arbejder med ungeindsatser, men også dem, der arbejder med beskæftigelsesindsatser, og så en lang række virksomheder fra mange forskellige fag, sidder sammen om et bord. Og det, de især pointerede, det var, at man fik øjnene op for nogle andre virkeligheder end ens egen lille brøkdel af, hvordan man ser erhvervsuddannelsessystemet, eller hvordan man ser sit fag. Og man kunne også få høre om nogle erfaringer, som man ikke ellers ville have stødt på. Ikke alle dem, jeg talte med, men nogle af dem sagde, at de synes også, altså de kunne genkende det der. Jeg også synes, jeg stillede ikke ledende spørgsmål, men jeg spurgte dog, hvad har I fået ud af processen? Og de sagde, at det var rigtig vigtigt, at der faktisk havde været en virkelig god stemning, og ikke mindst en uformel stemning i det her advisory board. Så det her med, at der over tid var blevet nemmere og nemmere at tale sammen, og også tale om nogle af de ting, der ikke fungerer, og som er lidt svære, som en meget vigtig del af det at sidde i et forum. Så var der en repræsentant for fagforeningen, som sammenlignede det her med de her i forvejen eksisterende faglige samarbejdsudvalg. Altså, det her det er jo bare et ekstra, og man skal passe på, hvis ikke alle er med, fordi der foregår simpelthen så meget, som man ikke kan fange i sådan et tværfagligt udvalg. Og det er svært, og jo større, nu havde vi det er jo kun på Bornholm, at man kan blive overrasket over, hvor meget der foregår, som man ikke når at få ind i sådan et forum, fordi at der foregår en masse inden for hvert fag. Og der tror jeg, det er vigtigt, at man skal holde for øje, at det her det er ikke i stedet for nogle af de her enkeltfag, men det er noget, der bygger ovenpå på tværs af fagene. Så de forskellige virksomhedsrepræsentanter, jeg talte med, der var der nogen, der lagde vægt på, at der ofte var faglige oplæg i Advisory Board, eller at Claus havde lavet en oversigt, det kan være noget statistik eller et eller andet, fordi ligesom vi taler om, at de unge mangler viden, så mangler vi voksne også viden. Og der er rigtig mange myter omkring det her. Så det her med at sidde med i et forum, hvor man får noget fakta, eller at vide, hvad er det nyeste forskning på det her område, giver også et vidensinput, som man kan bruge i sit erhvervsliv, og ikke mindst mit næste point dernede, man kan også bruge det som virksomhed i forhold til sine kollegaer, andre virksomhedsejere, som man måske, som du var inde på, Emil, ikke synes tager deres del af kagen, ikke tager deres antal lærlinge, som de burde, så kommer man lige pludselig med nogle fakta på hånden og siger, faktisk er du klar over, at 20% af dem, der arbejder inden for vores virksomheder, de er over 60 år. Så kommer der lige pludselig nogle andre argumenter, man kan bruge, ud over sådan en eller anden, du burde, og en eller anden, etisk argument, at man så har nogle fakta på hånden.
Men når det så er sagt, så var der også en virksomhedsejer, der sagde, det er rigtig, rigtig fint med det der samarbejdsudvalg. Jeg synes også, det har givet mig noget, men altså, det er ikke noget værd, hvis det bare er et snakkeforum. Vi er nødt til at kombinere det med indsatserne. Sådan så at de ting, du har været inde på, Claus, med, der er faktisk brug for, at der bliver løftet noget, som virksomheden ikke selv har ressourcer til at løfte. Så det skal være en del af, hvad skal man sige, et samarbejdsforum, der bygger på noget, man samarbejder om. Så må du gerne skifte. Hvis jeg så lige skulle samle op på, hvad det kan bruges til. Ja, det er den. Så vil jeg gerne lige understrege, at altså, de her interviews, vi kan jo ikke dokumentere det her. Og som vi også var inde på, altså uanset hvor fantastisk en brochure, det kan man sige det samme, uanset hvor fantastisk et samarbejdsudvalg, så er det jo ikke det i sig selv og alene, der hvad skal man sige, rykker ved, hvor mange der vælger at blive faglærte. Det er en del af mange brikker, og vi kan ikke dokumentere det, at man samarbejder, fører til, at der er flere unge, der vælger at blive faglærte. Ikke desto mindre, så kan man jo sige, at det her med, at man har snakket sammen, og de argumenter, jeg kom med før, til sammen er med til det der med, at man har et fælles mål om, vi i det her område, her Bornholm, det kan også være nogle nabokommuner et andet sted i landet, typisk inden for et område, hvor der er en erhvervsskole, som ligger på tværs af flere kommuner, arbejder sammen om, at vi gerne vil have flere faglærte. Så er der stadigvæk, og jeg vil gerne lige understrege det der med, at det ikke er i stedet for de fagbaserede samarbejder, der allerede eksisterer. Det her det er på tværs, og det er en lokal indsats. Og så er det her med, at det ikke skal være et snakkeforum, men et handlingsforum. Der var dem, jeg talte med, sagde alle sammen, det kunne være rigtig fedt, hvis man kunne bruge samarbejdsforumet til sammen at søge nogle penge, nogle projektmidler, og så have en række indsatser, som man så fungerede som en eller anden form for styregruppe for. Og så igen det her med, at det skal også være tværsektorielt. Altså skal være uddannelsesaktører, skal være kommuner og kommunens forskellige forvaltninger, og så virksomheder fra en meget bred faggruppe, og med både begge sider af arbejdsmarkedsparter, der skal sidde med her. Og så ikke mindst var der også flere, der sagde, og det tænker jeg også, altså man kan ikke bare oprette et forum, og så sætte penge af til, at man hvad skal man sige, sætter hinanden stævne og mødes. Det skal faciliteres, der skal være ressourcer til at drive det, til at invitere vidensoplæg ind, til at, hvad skal man sige, pleje medlemmerne, at de er klar over, hvad er mine forudsætninger her, hvad er min rolle, kan vi søge nogle projektmidler sammen og forventningsafstemme det, og ikke mindst være med til at opbygge den der tillid over tid, sådan så at det rent faktisk bliver et samarbejdsforum, og ikke bare et eller andet formelt snakkeforum. Mm-hmm. Yes. Jamen, tak for det. Claus, du har jo også været med under hele rejsens gang i det her samarbejdsforum, og nu bliver der sagt her, at det, sådan, at det tager måske lidt tid, eller lidt tålmodighed, eller hvad er det? Hvordan har din oplevelse egentlig været af, hvad vi har diskuteret i starten, og hvad vi diskuterede til sidst? Man kan sige, nu har jeg jo været med siden 1.1.18 med et projekt, der var storebror-projektet til det her, kan man sige. Og det, jeg oplevede fra start af, det var, der blev kastet med mudder. Det var alle andres skyld i forhold til, hvorfor det gik dårligt. Og jeg vil sige, det har jo vendt fuldstændig til faktisk at være utroligt berigende at møde op. Alle møder talstærkt op og faktisk yder en indsats og en velvilje, møder de op med, og de vil gerne imødekomme også andres udfordringer. Altså det der med, at man lytter, og man faktisk også begynder at foreslå, eller måske endda byder ind og siger, prøv at høre, det kan jeg faktisk godt, eller det kunne vi jo måske gøre sammen. Eller, det er jo fantastisk at høre sådan noget, at man kan det lige pludselig. Ja, og jeg synes også, der begyndte at være sådan et sprog, hvor man kunne begynde at skubbe lidt til hinanden på en venlig måde, uden at man blev sure, men at man faktisk... Det kom sent. Det kom sent i forløbet, at man tør det. Ja. Ja, men altså super. Og af min egen metafor for det der, det var, ligesom jeg også nævnte, synes jeg, i starten af mit andet indlæg, der er et eller andet med, der hvor vi kommer et sted hen, hvor at stemningen bliver, at nu går vi i gang med at spille hinanden gode. Altså, nu prøver vi faktisk at se, hvordan kan vi faktisk hjælpe hinanden ved at lytte til hinanden. Det er faktisk de oplevelser, jeg har haft, både i advisory boardet, men vi har også holdt nogle konferencer, hvor jeg synes, at vi har oplevet det samme. Altså, når virksomheder har sat sig ned sammen med skolelærer og snakket om det her med, hvordan får vi lavet nogle gode besøg ude på virksomhederne, og skolelæreren fortæller, hvad er det, de synes, der er en udfordring, mens virksomhederne sidder og lytter, og omvendt, jamen, så
går der ikke særlig lang tid, før at man ret hurtigt faktisk kan sige, men det får vi da relativt nemt løst på den og på den og på den måde. Men det kræver altså, at vi kommer et sted hen, hvor der er noget tillid, og i hvert fald kan man sige, hvis vi skal lære noget af projektet, som til nogen, der har lyst til at skalere det, så er det, at man skal nok væbne sig lidt med lidt tålmodighed, fordi det tager lidt tid at komme derhen, hvor tilliden kommer på plads. Det var en gennemgang af nogle af de vigtigste erfaringer, vi har gjort os i projektet, som vi har set det, og som kan du, eller en af jer, der har sådan en brochure, men den ligger foran jer. Vi har en rapport, som ligger foran jer, super velskrevet af dig, Emil, som dem af jer, der er interesseret i, kan læse. Lidt mere i dybden omkring projektets erfaringer og anbefalinger. Jeg holder den også op foran kameraet, så dem, der er med virtuelt, kan se den, og den kan selvfølgelig også findes på vores hjemmeside. Og ellers så er der nu en kort pause, og det er på små 10 minutter. Vi er tilbage kl. 16.20, hvor vi fortsætter. Det gælder både jer virtuelt, I kan lige nå at tage ud og få jer en kop kaffe, og det gælder også jer her. Der er en kop kaffe og en lille forfriskning herude bagved. Og den gode nyhed er jo, at om 40 minutter, så har jeg fået et glas vin. Hvad? Det er skide godt. Jeg ved godt, det er kun derfor, du er kommet, Claus. Så. Ja, jeg ved det godt. Hvad gør vi herfra? Er det spørgsmål, som vi også gerne vil bruge den her konference til at forsøge at svare lidt på, ikke? Fordi jeg synes, det er jo godt, du nævner det, Christa, det der med, ikke? Man laver et projekt, og man går ind i det, og man arbejder og sådan noget, og det er rigtig, rigtig godt, at der er nogle ting i projektet her, der nu lever videre, at kommunen ligesom har besluttet, jamen praktikpladsoversigten og virksomhedsoversigten, den får lov til at leve videre. Og at du kommer til at føre det videre, Claus, her efter projektet. Det er sådan lidt et lettelsessuk, fordi det er sådan lidt, når man har lavet noget, man faktisk synes, der fungerer godt, at man så skal sige, jamen så er projektet slut, og så lægger vi det bare ned. Det er jo lidt ærgerligt, også selvom at vi godt ved, at det primære formål, og det vi har fået penge til, det var at afprøve nogle metoder, som kunne inspirere andre, ikke? Så synes vi alligevel, det er ærgerligt. Så hvad gør vi herfra? Og vi synes da vi sad og planlagde den her konference, at det var vigtigt, at ikke kun var os, der har siddet og arbejdet i projektet, som var til stede heroppe på scenen i dag, men også dem, som projektet i virkeligheden handler om. Så vi har et større panel, der kommer op og kan, jeg har nogle spørgsmål til, som er nogle spørgsmål, der i virkeligheden forsøger at pege lidt fremad, men som også er et spørgsmål, sådan direkte formuleret, jeg har fået, så det er den der småkage. Jeg har virkelig sat så fast i mine tænder, altså. Og der er andre, der har samme oplevelse. Undskyld til jer, der sidder og følger med virtuelt, men vi har fået nogle lækre cookies her. Så dem vil vi gerne give lidt ord til en afsluttende bemærkning. Og de spørgsmål, som vi sådan set i virkeligheden vil stille, det er, jamen, hvordan hjælper vi de unge med at træffe de rigtige valg? Altså, det vil vi gerne spørge nogle unge om. Og vi vil også gerne spørge en forælder om det. Altså, hvad skal der egentlig til for at gøre jer til endnu bedre medspillere i den her proces? Så heldigvis har vi en mor, som vi i øvrigt ved fra undersøgelser, er den vigtigste i forhold til de unges uddannelsesvalg. Det er også vigtigt at snakke om, hvordan fastholder vi de unge? Altså, det er jo de grundlæggende spørgsmål her. 40% dropper stadigvæk ud af dem, der så vælger den faglærte vej. Ikke nok med, at der ikke er nok, der vælger det, men der er også bare rigtig mange, der dropper ud. Og det er selvfølgelig naturligt, at der er nogen, der bliver klogere og siger, okay, det var alligevel ikke noget for mig. Men det er nu alligevel et stort tal. Og med det behov, der er, hvis vi kan minimere det tal, vil det jo være fantastisk.
Og det her med medspillere, for at blive den metafor, hvad er det egentlig, vi skal gøre for at blive ved med at hjælpe virksomhederne i den forbindelse, og i øvrigt alle de andre interessenter, som har vist sig og gerne vil være medspillere på det her, når vi nu har lavet projektet på Bornholm. Så første levende billede er den allervigtigste på scenen, og det er dig, Lærke. Bare kom herop. Giv Lærke lige en hånd. Lærke, som er elev hos Knusker L. Jeg ved ikke, du kan få lov til at stå her i midten. Det er vigtigt. Du er jo en af vores rollemodeller. Du har både været med i en af vores brochurer, og du har også var også med, da vi snakkede om det her på folkemødet. Og Lærke er jo en af dem, det handler om. Og en af dem, som selvfølgelig har skulle træffe alle de her svære valg. Men jeg tænkte bare, Lærke, kunne du ikke bare starte med i virkeligheden at fortælle din historie? Hvordan endte du der, hvor du er nu i dag i Knusker L? Jo, det vil jeg gerne. Jeg gik i 9. klasse og var rigtig skoletræt, og jeg tænkte, men hvad så? Så jeg tænkte, jeg skal bare på gymnasiet, ligesom alle de andre. Men på det tidspunkt, så blev jeg erklæret ikke uddannelsesparat. Det vil sige, at jeg kunne ikke få lov at tage en gymnasiel uddannelse. Så jeg tænkte, hvad gør jeg så? Så må jeg tage 10. klasse. Og så gik jeg i 10. klasse i 4 måneder, tror jeg. Og jeg pirkede, og jeg lavede ikke mine lektier, og jeg var ikke deltagende i undervisningen. Så min ugevejleder sagde til mig, Lærke, hvad med noget praktik? Kunne det være noget for dig? Så kom jeg hjem til min mor og siger, mor, hun siger, at jeg skal i praktik, men som hvad? Altså, hvad kan jeg? Altså, hvad kan jeg ikke? Og så sagde hun, men så må du ringe ud til Peter hos Knusker L, fordi der har hun også været ansat. Så jeg ringede ud til Peter, og jeg var sådan, hvad har du lyst til at have mig en uge? Og så kom jeg derud for en uge, og synes egentlig, det var meget spændende. Og så kom jeg efterfølgende hver torsdag også i praktik, fordi det kunne 10. klasse give mig lov til. Så stoppede jeg i 10. klasse og blev placeret ude på FGU. Og det var ikke et sted for mig. Så jeg ringede ud til Anders eller Peter igen og siger, men hjælp, altså hjælp mig, jeg hører ikke til her. Og så kom jeg derud i praktik og var der i 2 måneder og 37 timer om ugen, hvor jeg også havde et ungdomsjob ved siden af, så det kørte ligesom bare på repeat. Og så blev jeg så sendt hjem på grund af corona, men ringte hurtigt til min chef igen og sagde, det dur jo ikke det her, for jeg går bare herhjemme og keder mig. Og så ansatte han mig som arbejdsmand eller arbejdsperson, eller hvad man må kalde det i dag. Og så var jeg ellers der en 2-3 måneder og startede på grundforløb 1 og 2. Og da jeg så gik på grundforløb 2, så tænkte jeg, jamen hvad forventer de af mig? Kan jeg få en læreplads eller hvad? Så jeg spurgte min chef, jamen, hvad forventer du af mig? Hvad vil du have, jeg gør? Skal jeg skrive en ansøgning? Eller så sagde jeg, nej, Lærke, hvis bare du består, og hvis du opfører dig pænt, så kan du godt få en læreplads. Og så startede jeg ellers i lærer, og der har jeg været i 3 år. Jeg har 1,5 år tilbage på min uddannelse, så jeg er færdig. God historie. Og jeg skal bare høre dig, synes du er havnet på rigtig hylde? Det synes jeg helt bestemt. Jeg kunne ikke have fundet et bedre sted, end hvor jeg er i dag. Og hvorfor det? Er det stedet og faget? Hvad er det? Altså det første, jeg faldt for, da jeg var i praktik, det var helt klart de mennesker, der var, de kollegaer, at de var søde og rare, at de tog imod mig. Og at helt klart også mine chefer har givet mig en chance for at bevise, at jeg var faktisk ikke helt dum. At jeg kunne godt finde ud af det, ikke? Ja. Og så selvfølgelig faget, det fanger mig jo i dag. Og ja, det er dejligt. Jeg har endelig fundet min plads. Jeg har taget det rigtige valg. Ja.
Og det er vi alle sammen, tror jeg, herinde i salen fuldstændig enige og bliver også lidt rørt, når vi fortæller din historie. Det er rigtig dejligt, når man oplever en, der rent faktisk lander det rigtige sted. Også bare for at minde om, at det er jo det, vi gerne vil med det her projekt. Altså, det er jo eksemplificeret på bedste vis her med Lærke. En, der finder sin plads. Men det vi også gerne vil i projektet, det er måske at gøre vejen dertil lidt lettere. Og jeg fornemmer ikke sådan, synes du selv, du har haft en let vej? Nej, det synes jeg bestemt ikke. Altså allerede i folkeskolen, der det eneste vores ugevejleder snakkede om, det var de gymnasielle uddannelser, man kunne tage. Jeg synes ikke, at vi fik nok at vide omkring, at der faktisk også var en erhvervsuddannelse, og at det faktisk også var en god idé at tage det. Det var mere sådan, at hvis du ikke kan komme ind på gymnasiet, så skal du tage en erhvervsuddannelse. Sådan mere nedladende. Så det er den måde, jeg har følt det på dengang. Min far, han på det tidspunkt, han havde et job, så han vidste noget om alt det her med erhvervsuddannelser og virksomheder og ting og sager, og sad også i det. Så på den måde har jeg fået hjælp til ligesom at forstå, at man faktisk godt kan tage en erhvervsuddannelse, og at det er en god idé. Super. Tak for det, og en hånd til dig, men du må gerne blive stående. Ja. I Lærkes historie og i de rigtig mange historier, når vi lytter til unge, der skulle træffe valg, der indgår der en mor. Og derfor har vi også brug for en mor på scenen. Så Katrine, vil du komme herop og være morrepræsentant? Ja, giv hende en hånd. Nu er det lidt for meget. Og jeg skal starte med at sige, at du er ikke Lærkes mor jo. Nej, hvem er det, du er mor til? Jeg er mor til en pige på 16 år, som går i 10. klasse på efterskole. Og Og så er jeg mor til en pige på 18 år, som går i 3.G. Og så er jeg mor til en pige på 20 år, som lige nu arbejder, inden hun skal rejse til udlandet og arbejde og tjene penge. Mm-hmm. Og nu forlader vi jo så Lærkes historie, så går vi over i din families historie. Hvordan har du oplevet at være mor og skulle prøve at hjælpe dine børn i forhold til uddannelsesvalg? Faktisk så var det meget inspirerende at høre dig, Lærke, fordi der er faktisk meget forskel på de 3 piger, hvor at Carla hedder hende på 20. Der oplevede jeg faktisk, som du siger, at det var lidt nederen, hvis ikke man skulle på gymnasiet. Så Carla har taget gymnasiet. Frida, lidt mere det samme også, hende der går i 3.G. Men Olivia, som går i 10. klasse, synes jeg faktisk, der har været lidt mere oplysning om. Det er ikke lige sådan nederen, og jeg har faktisk set de der videoer med dem, og kender nogle af dem på videoerne. Ja. Så det er ligesom blevet mere okay at komme ind i de erhvervsuddannelser også. Ja. Hvordan var dit eget syn på det her med de forskellige uddannelsesveje? Altså, jeg er jo også forælder. Jeg har oplevet nogle gange, at jeg sådan skulle forsvare, hvis det var, at mine børn begyndte at interessere sig for andre veje. Jeg har også hørt andre forældre sige det samme. At når de nævner, at min søn eller datter har valgt en faglært vej, så føler de lidt, som skal næsten forsvare det. Det er også sådan noget, du har oplevet. Jeg tror da også, mit syn har forandret sig fra da Carla, hun startede på gymnasiet til nu, hvor Olivia skal til at vælge, hvad hun skal. Ja. Altså, jeg synes klart, der er mange muligheder nu i forskellige grene. Så jeg tror da også, at jeg er blevet præget af, at nu er der flere muligheder, og det er lige så fedt at tage en erhvervsuddannelse, som at tage noget bogligt. Ja. Er det sådan, tror du, det er noget, der er sket i hele samfundet, eller er det bare dig, der er blevet klogere? Eller? Jeg håber da, det er noget, der sådan samfundsmæssigt har været med til at præge mig. Ja. At der er brug for alle erhverv i vores samfund, så om man er det ene eller andet eller tredje. Ja.
Så det præger selvfølgelig, altså hvordan er konteksten. Men så er der det der med din egen rolle, altså og din egen sådan, mulighed for at kunne rådgive og vejlede og hjælpe i forhold til valget. Nu hørte vi, at Lærkes mor sagde ring til Peter. Hvordan har det været for dig, synes du? Altså, jeg spurgte faktisk lige nu, når Claus havde spurgt mig, om jeg ville komme, så var jeg faktisk sådan lige lidt undersøgende med pigerne derhjemme. Ja. Hvordan synes I, jeg har været i det her? Og Carla på 20 sagde, jeg har måske selv undersøgt noget, og så har vi undersøgt noget sammen, og også afsøgt muligheder. Ja. Og det tænker jeg, at i virkeligheden så handler det vel om ikke at trække noget ned over hovedet på det, altså i hvert fald for mine børns vedkommende, men jeg vil gerne hjælpe dem med at finde muligheder i de forskellige fag, som de er nysgerrige på. Ja. Og jeg kan godt lide at få en pjece, selvom at de unge ikke gider se det. Ja. Jeg kan godt lide at se de der videoer, så fedt nok at pjecerne stadig er der, så at jeg kan sidde ved siden af og hjælpe, faktisk. Ja, på den måde. Og hvad tænker du, dit specielt? Er det fordi, så du faktisk er i stand til at koble til, at du kender dine børn, og måske kan på den måde hjælpe dem? Og støtte dem i, at det, de er nysgerrige på, det synes jeg, de skal prøve. Ja. Så de ikke får sat sig ind i en eller anden boks, at jeg bør gå den her vej. Ja. Er der nogensinde nogen, der har sagt til dig så mere direkte, at det er vigtigt, at du som forælder påtager dig det ansvar? Jeg tror da, at i forhold til forældremøder og skole og UU-vejledere og sådan, så har vi da lyttet der med, jeg bør at vide noget om det her for at kunne støtte mine børn. Ja. Så faktisk var jeg ikke med til bummesse med den 20-årige, men det var jeg faktisk med den 16-årige. Så jeg har da også selv været mere nysgerrig på, at jeg gør det okay for at støtte mine børn. Okay. Super, tak. Og du får lige en hånd for at være en god mor. Så er der jo nogen her i salen, der jo lever af at hjælpe de unge. Og en af dem, det er jo dig, Gitte, som er leder af Ungeporten, og med 2 af dine medarbejdere der ved siden af, som har hjulpet så dejligt i projektet her. Hvordan, du kan jo komme herop og tage en mikrofon. Og i virkeligheden så spiller Gitte så 2 roller i dag i panelet, og det er fordi, at Allan West, der også skulle have været her, er hjemme med en dreng, der har brækket albuen, eller et eller andet i hvert fald, det er noget helt galt, ikke? Noget helt galt. Alvorligt var det. Ja, det var meget alvorligt, ikke? Så du er sådan... Og når jeg gør sådan, så er jeg Allan. Så er du Allan, ja. Det er cirka det samme. Ja, cirka det samme, ja. Så man kan også sige, du er oppe for kommunen. Jeg er fra kommunen. Ikke? Og når du står derovre til højre, så hjælper du de unge, og når du står derovre, så hjælper du virksomhederne, og sådan et virksomhedsservice. Sådan kan man se forskellen, ja. Sådan kan man se forskellen. Nu hører vi jo igen det her, det her med de unge, og også det her med at være forældre. Hvad for nogle umiddelbare tanker gør du der omkring det, Gitte? Vi har gjort os mange tanker i vejledningen altid om, hvordan at valget sker. Og du og jeg har jo battlet mange gange om det rigtige valg, Pelle. Det er jeg ikke super vild med. Fordi det der med det rigtige valg, synes jeg, det er så svært at vide, om det var rigtigt. Det er fedt at høre, at Lærke har fundet ud af, at det er meningsfuldt. Det, at hun er i lige nu. Men hvem pokker siger, at der ikke er et andet valg, der er lige så godt lige om lidt. Lige rigtigt. Så det tænker jeg egentlig, at det er det, vi har arbejdet på i mange år. Det er egentlig at brede paletten så meget som muligt ud. Velvidende, at når vi taler med nogle unge mennesker i 8. 9. klasse, så er det ikke altid, de er helt parate til at lytte efter, hvad det er, at vi egentlig fortæller dem. Det bliver først rigtig nærværende på det tidspunkt, hvor det faktisk skal bruges, den viden. Så på den måde, så tænker jeg egentlig,
at Lærkes oplevelse af aldrig at have hørt om erhvervsuddannelser kan godt være rigtig for Lærke. Jeg ved godt, det ikke er sådan, at mine vejledere har tænkt det. Ja. Fordi jeg ved godt, hvad der indgår i et vejledningsoplæg, men det har måske ikke været der, hvor vi ramte på det tidspunkt, hvor man var modtagelig for det. Rigtig. Så sådan synes jeg bare, at det er vigtigt, at vi, når vi arbejder med nogle unge mennesker, for nogle unge mennesker, omkring nogle unge mennesker, og egentlig holde os for øje, at de er jo ultra plastiske, når de svæver rundt. Og rigtig mange af dem har rigtig meget brug for også at sige, at det var mit valg. Ja. Og det fandt jeg frem til, uden egentlig måske at have ret mange tanker om, at vide, hvem der hjalp mig undervejs. Det kan man godt bagefter tænke over. Men jeg tror på det rigtigt, når man kan opleve, at man ikke har fået den rette vejledning. Det lige præcis der, hvor man havde brug for den. Ja. Så vi ville meget, meget gerne kunne lave nogle flere processer med nogle unge, hvor vi hjalp dem til at forstå, hvad kan jeg, hvad er jeg god til, og hvordan sætter jeg det i spil. Ja. Så det skal der ikke være nogen tvivl om, at vi meget, meget gerne gør, hvis vi havde muligheden for det. Hvordan tænker I det der med forældre ind i sådan en forløb der? Ja, altså, nu er vi jo primært sat i verden for at vejlede nogle unge. Og vi har egentlig haft en strategi i ret lang tid med, at hvis vi arbejdede med nogle unge med at gøre dem valgparate, og parate til egentlig at begrunde deres valg omkring uddannelse, så tænkte vi, at de måske nok havde styrken nok til at gå hjem til mor og sige, men det her, det kan jeg faktisk også. Så det der med at tænke grundskole, læring, vejledningsaktiviteter sammen i noget, der jo på et eller andet tidspunkt summer op i, hvad er det så, jeg har lyst til? Hvad er det, jeg motiveres for? Hvad kan jeg bruge mine evner til? Er rigtig, rigtig vigtigt. Vejledning gør det ikke alene. Matematikundervisningen gør det ikke alene. Den praksisfaglige undervisning gør det ikke alene. Virksomhedsbesøget gør det ikke alene. Rigtig. Men tilsammen giver de bare nogle oplevelser, som man kan bruge, hvis der er nogen, der har opgaven med at sætte sig ned og få det samlet for nogle af de her unge mennesker. Fordi det er måske ikke der, at de faktisk er i stand til. Ja. Og det er helt fysiologisk, det er okay, at de ikke kan det. Det er der mange af os voksne, der heller ikke rigtig har lært endnu. Men det med at sætte sig ned faktisk velovervejet og tænke, hvad har jeg oplevet, hvad bruger jeg det til? Og så træffe et valg ud fra det. Ja. Og det kan man sige, det er i hvert fald også måske det, vi har fået bekræftet her i projektet. Vi kan lave pjecer og alt muligt andet, men i virkeligheden er der brug for nogen, der kan hjælpe med at samle indtrykkene. Det er også derfor, jeg tænker på det der med forældrene som en ressource, måske som nogle af dem, der kan hjælpe med det og sådan noget. Men vi ved faktisk også, at forældre føler sig jo heller ikke klædt på til det. Nej. Altså, de synes også, det er svært. Det er måske lang tid siden, de selv har været en del af uddannelsessystemet. Hvordan var det nu lige? Og hvad var det egentlig, de var? Har jeg selv gået i gymnasiet? Ved jeg så egentlig, hvad det betyder, det der med erhvervsuddannelserne? Hvordan er jeg klædt på til det? Ja. Så på den måde, så ved vi godt, det er en stor opgave. Ja. Og også nogle gange en helt urimelig opgave at ligge på nogle forældre, som for længst har forladt uddannelsessystemet, i hvert fald ungdomsuddannelsessystemet. Ja, og det der med, at vi som forældre måske også nogle gange sidder lidt fast i, hvordan tingene var, dengang vi var unge, og det gør de ser måske ikke helt sådan ud længere. Måske ikke. Måske er der noget, der har forandret sig. Måske er der en lille smule, der har forandret sig. Tusind tak, Gitte, og en anden her i salen, som vi også gerne vil se på scenen, som også arbejder jo professionelt med vores unge. Det er dig, Claus, fra Campus Bornholm. Giv lige Claus en klapsalve på vej på scenen. Vi er jo så nu op til flere genganger på scenen i dag, som også var det på folkemødet, hvor vi diskuterede nogle af de samme ting. Men Claus, nu i forhold til, og det er jo fordi, vi kan jo snakke rigtig meget. Jeg burde i virkeligheden klikke jer frem her, så vi kunne se her, hvem I er.
vi er jo lidt inden for rammerne af projektet selvfølgelig, men vi bevæger os også lidt ud over. Men altså, det er jo dig, du modtager jo så nogle af de der af de unge, der har truffet et valg om det faglærte, og de kommer ud til jer på campus. Hvad er det for nogle unge, I møder? Er det sådan super afklaret, eller hvad er det, I møder, når de kommer ind ad døren? Ja, det er jo en blandet flok, må man sige. Altså, det er jo et privilegie at have den opgave at skulle tage imod. Når vi har første skoledag der i starten af august, så det første, man tænker, det er, gud, hvor er de små. Ja. Okay. Og man tænker, de må hellere gå hånd 2 og 2 hernede ad gangen, for ellers så bliver de væk imellem alle de store bredskuldrede tømmersvend og lærlinge osv., der går der. Så det er den første oplevelse, man tænker, det er godt nok noget af et skifte for dem at komme fra en folkeskoleverden, forhåbentlig med et fritidsjob i baglommen, og så møde ude på campus og skal møde en voksen virkelighed og en virkelighed, hvor man skal på 20 uger 40 uger være klar til at møde ude på en arbejdsplads. Det kunne vi ude hos Claus Damer, som er en tømmerarbejdsplads, hvor altså der er det voksne. Nu skal vi skal have bygget nogle hus, og det er nu, og du skal med, og vi kommer ikke, der er ikke noget med fravær her, og hvornår møder jeg, du møder ligesom alle os andre. Helt den der problematik er jo fantastisk at gå ind i, men vi kan også se, at der er så mange af dem, der har udfordringer med at kunne nå det her på 40 uger. Skift. Er det, fordi det er et stort skridt at tage, simpelthen? Ja, det er jo 2 forskellige verdener. Ja. Altså, det er jo også et skridt fra at være barn i en grundskole til at være ung på en ungdomsuddannelse med alle de fantastiske muligheder og alt det ansvar, der følger med. Ja. Så der er virkelig, virkelig mange ting, man skal forholde sig til. Man skal lære, og man skal finde ud af at håndtere, samtidig med, at man er meget ung, og det hele det bimler og bamler i en, og man skal også finde sig selv og så videre. Ikke? Så der er gang i butikken. Ja, altså, og jeg ved jo, I gør utrolig meget for at prøve at hjælpe de unge så godt, som I kan, og fastholde dem og sådan noget. Og det kunne være interessant at høre, hvad er det egentlig, der er vigtigt at have fokus på i den proces? Fordi man kan jo sige, desværre er der jo ret mange, der falder fra under hele, rejsens gang. Og det, du fortæller, så er det selvfølgelig naturligt, at der er en vis portion, der gør det. Men hvad er det, der er vigtigt for jer? Hvad er det, I har fokus på? Ja, altså, det aller vigtigste lige på det spørgsmål, det handler jo om at gøre det i øjenhøjde med det unge menneske og sige, okay, hvor er det henne, du er udfordret? For nogen kan det være matematik. Altså man tror, at nu starter man på en erhvervsuddannelse, så skal jeg ikke gå i skole mere, eller sidde ned og lære noget, men det skal man. Alle vores fag har matematik, nogle skal også have fysik, og der kan være nogen der tumler med det. Og det må ikke være det, der gør, at de ikke får gennemført, eller de kommer ud og møder virksomheden og finder ud af, hvor fedt det er, ligesom Lærke fortæller. Ja. Så sætter vi ind der og laver værkstedsmatematik og får det gjort praktisk og siger, nå, det er derfor, jeg skulle have geometri som tømmer. Ja. Jeg taler af egen bitter erfaring. Ja. Det havde jeg ikke fantasi til, men da jeg stod ude på min læreplads og kom på teknisk skole, jeg tænkte, du godeste Gud, der skulle jeg høre det efter. Så den der forsøger vi at være gode på. Så kan det være noget med trivsel, der kan være noget med det sociale, der kan være noget med usikkerhed med, er der en læreplads, er der ikke en læreplads, skal jeg springe fra og finde noget andet osv. Så der sætter vi ind alle de steder, vi kan, og vi har gode erfaringer med at lave den her meget opsøgende, meget håndholdte indsats, fordi der er ikke 2 unge, der er ens. Det er jo ikke en samlet masse, der kommer ind. Og tit så er der altså også mere end en udfordring. Ja. Og så er der nogen, det vil jeg holde fast i, at der er nogen, hvor det rigtige det er at skifte. Og starte forfra, eller tage en rejse, eller gå på højskole, eller tage job, eller hvad søren ved jeg. Ja. Den snorlige vej, den findes jo ikke for ret mange. Nej. Den er altid sådan her, ikke? Ja. Det skal vi huske. Også når vi kigger på regneark og statistikker. Så det der med det rigtige valg, det kan godt være, at det ikke rigtig findes. Det tror jeg. Det kan man se bagefter jo. Det er der måske i en periode, eller lige i øjeblikket virker det i hvert fald som om, at Lærke hun har fundet det. Men okay, så det er simpelthen det. Men jeg hører der også, at det er igen det der med, at skal man hjælpe de unge her, så er man nødt til at være tæt på. Mm. Det er man. Det er man nødt til. Godt. Det var lidt erfaringer også fra campus, og hvordan de tænker egentlig deres rolle i det her flow. Så på et tidspunkt, så kommer der jo nogle virksomheder i spil. Og Merete sidder et eller andet sted, og er jo en, som sidder ude hos KH Maskinfabrik og tager sig en del af de unge, når de kommer ud til dig. Er det ikke sådan, det er?
Ikke? Fordi nu har de unge så gået derhjemme og reflekteret sammen med deres mor, og de har fået noget hjælp af UU-vejledning, og så har de også været forbi campus, og så bum, så kommer de ud til dig. Ja. Så hvem er det så, du modtager? Jamen, som regel er det jo faktisk en, vi har haft i erhvervspraktik først. Det er i hvert fald det, jeg oplever. De kommer allerede ud i virksomhed, når vi har åbent virksomhed. Ja. I 8. og 9. klasse. Ja. Og så kommer de lidt tilbage igen i de her erhvervspraktikker, der er. Og dumper allerede ind her faktisk før grundforløbet som regel. Og gerne vil have en læreplads. Aha. Og så kommer de jo efter grundforløb 2. Og så starter jeg lære som nærmest voksne mennesker. Der kan vi også se en udvikling, som Claus også er inde på. Ja. At når de kommer i 8. og 9. klasse, jamen, så er det børn. Ja. Og når de kommer efter grundforløb 2, jamen, så er det faktisk en voksen person eller en ung menneske. Ja. Ja. Der er snakket meget omkring, nu snakker vi lige om det der med det håndholdte, eller det der med, altså, at en forudsætning næsten for at kunne hjælpe dem, det er at være tæt på. At det er også din erfaring? Ja, være tæt på de unge, ja. Ja. Når vi får dem ind i erhvervspraktik, så er det jo også det her med at lære dem de her forskellige ting, og hvad det er, og have dem også tæt på, og virkelig vejlede dem i, men hvad er det egentlig, vi laver? Så det giver mening for dem, og de kan også relatere til skole, med matematik og så videre, som du også, Claus, også var inde på, at jeg skulle godt have bedre efter, ikke? Hold dem op på, hvad det er, vi laver, og relatere til skolen. Ja. Altså, Claus nævner jo sådan en lang række behov, som de unge kan have i den forbindelse. Noget det kan være noget mere trivsel, eller noget socialt, og noget er mere fagligt og sådan noget. Er det noget, I prøver at være ops på sådan i sin helhed, eller hvordan arbejder I med de unge ude på virksomheden? Generelt så tror jeg ikke, det er de unge, men bare sådan hele firmaet, at vi er gode til at være sociale sammen, og det er trygt at være som sådan en stor familie. Ja. Det er ikke fokuseret på de unge. Det er hele arbejdspladsen. Det synes jeg, vi gør meget ud af. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, for jeg har også spurgt de unge ude på arbejdspladsen lidt, hvordan og hvorledes er der noget sammenhold blandt jer uden for arbejdstid. Ja. For det tror jeg også er rigtig vigtigt, at man har et netværk. Ja. Jeg kan huske fra da jeg selv stod i lære, var der noget fra Dansk Metal. Nu er jeg jo smed, så det er den sorte afdeling. Der var meget en lærlingeklub, man ligesom kunne være en del af, så var noget fællesskab der. Ja. Det tror jeg også, der er, men det er ikke noget, mine elever har noget at gøre med i hvert fald. Og det er lidt ærgerligt, synes jeg, at der ikke er noget sammenhold på tværs af de forskellige virksomheder, og også på tværs af de forskellige fag. Ja, på den måde. Det kunne jeg godt have tænkt mig, at der var noget mere socialt den vej, fordi en ting er det sociale i virksomheden, hvor vi er en stor familie, men det kunne også være meget rart at have en at spejle sig i et andet sted. Ja. Så der er i hvert fald også nogle flere ting der, man måske kunne tage fat i fremadrettet i forhold til også at tage et lidt bredere ansvar. Jeg glemte at skifte den ned. Det er godt, Gitte. Du har styr på det. Hvad hedder det? Og i den forbindelse, nu har vi også hele aften her snakket lidt om jeres behov, også for noget håndholdt hjælp. Hvordan tænker du omkring det i virkeligheden, de ting, vi har snakket om? Virksomhedssupport og sådan nogle ting? Ja, jeg synes, det har været fantastisk, og sådan som Claus. Altså, han er jo rigtig god til at ringe til mig og sige, nu tager du dig lige sammen. Altså, nu skal vi have nogen ud. Og så siger jeg, det er det, vi gør. Ja. Den her bulldozer har jeg haft brug for. Ja. Fordi jeg får ikke selv kontaktet en skole og sige, at I er meget velkomne herude. Ja. Men jeg synes, det har været fedt, at Claus har været så meget bulldozer i sig, at han bare ringer, nu kommer der altså en 9. klasse ud, eller hvad det nu kunne være. Og de er altid velkomne. Jeg har åbnet dørene for alle. Ja. Det synes jeg, vi er rigtig, rigtig gode til. Jeg kunne godt tænke mig, at der var flere. Nu ved jeg ikke, hvor svært Claus har haft det med at slå dørene ind hos andre. Det har virket som om, det har været lidt op ad bakke, hvad jeg hører i dag. Jeg kunne godt tænke mig, at der var flere, der åbnede op, fordi det er rigtig givende og også nemmere for mig, når jeg skal have en elev senere hen. Fordi der har vi været før, eller det har vi hørt om. Og jo flere gange jeg har åbnet dørene, jamen, jo mere er der også blevet talt om os. Ja. Og så er vi gået igen på den måde, og så KH, dem ved vi faktisk godt, hvem er. Ja. Og så vil jeg bare lige høre dig, Gitte, og nu er du altså Allan. Ikke? Så nu er det virksomhedssupport-hatten, du lige har på og fra kommunen. De her ting, hvordan harmonerer det med den måde, I gerne vil tænke jeres virksomhedssupport på, både i dag og fremadrettet? Jeg synes sådan set, det harmonerer rigtig godt.
jeg synes, at vi i projektet her har fået sat fokus på også, at virksomheder skal være attraktive, at de skal gøre sig attraktive. Der er kamp om de unge, og det er de stærkeste, der vinder. Det er de mest attraktive arbejdspladser, der vinder. Så det tænker jeg egentlig, at det er det rigtige, som Merete siger, med at blive ved med at stå, egentlig synliggøre sin egen virksomhed og stå til rådighed. Jeg tror, der kommer mange gaver med det at turde tage det spring. Også bonusser, som man måske ikke vidste ville komme. Altså, at man møder en erhvervspraktikant, der senere viser sig at blive lærling. Det kunne også godt være, at det ikke var sådan, men det kunne jo være, at det var det. Så det tænker jeg bare, det er præcis den tanke, vi har omkring virksomhedernes engagement i forhold til at rekruttere unge. Altså, jeg har i hvert fald ikke haft problemer med at få lærlinge. Nej. De står i kø. De vil gerne ud. De vil meget gerne ud til os. De vil gerne ud til jer. De vil rigtig gerne ud. Det er dejligt. Ja. Men altså jeg synes, der ligger sådan en underliggende sådan konklusion i alt det her, ikke? At hvis man rækker hånden lidt op og viser, at man gerne vil, så kan meget lade sig gøre. Og man kan sige, at hele jeres repræsentation deroppe på rækken fra Lærke, mor, UU-vejledning og virksomhedssupport, fra den måde, I arbejder på ude i campus, og den måde, vi arbejder på ude i virksomheder, eller I arbejder på ude i virksomhederne. At det viser jo både kompleksiteten, det viser også, understreger det der behov for det rigtige samarbejde, og det viser så meget det der med behovet for, at vi bliver ved med at tænke på, hvordan kan vi spille hinanden gode, i stedet for at pege fingre og sige, det skulle kommunen have gjort, eller det skulle virksomheden, og det er også campus, så sige, hvordan kan vi hjælpe hinanden med at spille hinanden gode i det her, fordi det er det, Bornholm har brug for, og det er det, de unge har brug for, og det er det, Danmark egentlig har brug for. Så tusind tak til jer for jeres kommentarer her. I skal lige have en hånd, mens I sætter jer ned. Så afslutningsvis, så har vi Christa og Claus på scenen til en sidste tak for denne gang. Og måske på gensyn. Hvem ved? Tak. Vil du starte, Claus? Det kan jeg godt. Ja. Først og fremmest vil jeg i hvert fald sige tak til alle de samarbejdspartnere, jeg har haft igennem projektet. Det har været fantastisk spændende. Jeg vil sige, at som Merete siger, det er ikke alle steder, det har været så nemt, som for eksempel hos Merete, at man kan ringe til. Det er fantastisk det der med, at man lige kan tage telefonen, ringe til nogen, få det til at lykkes. Merete ringede jeg til for 2 dage siden og sagde, kan du komme på her? Og det var på grund af et afbud, og så videre, og endnu et afbud, og så videre. Så mange gange så er det det der relationsarbejde, der er vanvittigt vigtigt, og det er det, der ikke må gå tabt. Og man kan sige, det gør det så heller ikke, fordi man har valgt at forankre noget, og jeg får lov til at fortsætte med det, jeg kan lide. Det jeg i hvert fald føler, der giver rigtig meget. Og til det vil jeg jo også sige, fordi der var en sød virksomhedsejer, der spurgte mig lige før, slipper vi for dig nu? Det sagde hun med et smil på. Og så sagde jeg, nej, du slipper ikke. Okay, fedt nok, siger hun så. Fair nok. Men du behøver ikke ringe så meget. Det er godt, det gør jeg alligevel. Så med det kan man sige, det er jo i hvert fald det, jeg tager med mig fra det her. Det er det der fantastiske samarbejde, der får ting til at lykkes, også i 11. time. Altså det er der brug for i det her system i hvert fald. Så det var det. Ja. Tak. Som projektejer af det her projekt, så synes jeg, det er dejligt, at vi kan slutte på den her måde. Det er dejligt, at I vil komme og bruge en torsdag eftermiddag med os. Og nu har jeg sagt rigtigt, jeg plejer at få dagene forkert, men det er torsdag i dag. Det har været et rigtig spændende projekt. Jeg har personligt svedt en del under det her projekt, fordi der er alle de her partnere, interessenter og det her med samarbejdet. Jeg synes, at vi læner os ind i problematikkerne, udfordringerne sammen, og det skal vi blive ved med. Så selvom at projektet slutter lige i vores organisation, så er det stadig noget, vi gerne vil arbejde med. Så jeg vil bare sige, at min dør er altid åben. Jeg ved godt, at vi nogle gange snakker synlig ledelse, så nogle gange er den også lukket, når jeg sidder i møder, Claus. Men ellers åben, min mail er åben. Vi har drøftet mange ting. Nu kom der også det her op med måske en Bornholms en lærlingeklub. Det har vi også drøftet. Skulle det være noget, man skulle starte op? Jeg synes, det vi starter op, det skal vi gøre sammen. Vi skal alle sammen læne os ind i det og tage noget ejerskab for det.
Men vi vil bestemt gerne være med, også fremadrettet. Så tusind tak. Bliv hængende til et glas vin og en hyggesnak, inden I skal videre på den her torsdag aften. Tak for i dag.